Det synes computeren også. Ladies and gentlemen, boys and girls, uh, welcome back to uh, In Så er vi sgu på igen. S lidt særligt tidspunkt, Lars? Ja, det er min skyld faktisk, fordi jeg har nogle, øh, nogle planer. Ja. Lars han har lagt sit liv om. Nu er den øh, tidlig op og tidlig i seng. Ja, op med solen og ned med solen. Ja, og af med håret i øvrigt også. Ja, det jeg kommer til at ligne uh, så det og ikke nogle gange, <løbrede> når jeg ikke bliver klemmet så tit, så er det sådan en, en underlig firkant. Jeg er ikke sikker på, at det er en god uh, reference <løbrede> at, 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 lave om sit eget udseende. Uh, så længe det ikke handler om uh, massen uh, på ens... Ja, hans, øh, han er en volumøs... Han er blevet... mere mere volumøs end mig. du kan få taget nogle gode uh, billeder, hvor du står og knækker dine fingre? Jeg uh, kan ikke huske, at han havde sådan nogle? Har han nogen? Har han det? Han sådan Hvor han stærk ud? Ud? Nej, han, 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 står virkelig og ligner sådan en lidt tough dude. Nej, i hvert fald. Som lige ud foran Mjølnerparken. Hvad så? Skal vi lige knække, knække øh, kno? Æm, ja. I dag der har vi et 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 ja altså et program, der gør det sådan, at det er værd for os. Og oh. der er lidt med den der. Nu tror jeg, den skulle væk, hvis der er noget med det. Nej, det tror jeg ikke, du har. Nu har du lige skruet ned for dig selv, fordi vi Nå, byttede vi rundt på det. Den der. Nå for satan. Hvad for en er det, der ja, var skid godt. Jamen godt. Nu er jeg. Hvad hedder det? <laughs> vi har et ret stort program i dag. Vi, vi har et så stort program, at det kan mening, at vi lige gik en lille smule tidligere på. Vores program hedder... Altså temaet, overvejende tema hedder jo, sådan bliver Danmark til Rusland. Og med det, der ligger der... Det, er det. Jamen altså, jeg spurgte dig, hvad, hvad skulle være en god, øh, et godt tema? Og jeg synes, det er et suverænt godt tema, fordi at det er ikke fordi, at vi skulle blive til Rusland og tale russisk og øh, blive glade for sådan nogle af de der små øh, trædukker, der ligger små trædukker indeni, eller kalde øh, koneren for babushka og sådan noget. Det ville, være, det, øh, altså, det det, ville have været bedre. Ja, det havde været bedre end, end, det, end det her. Men det er altså et spørgsmål om overvågning. Det er et spørgsmål om nogle lovforslag, vi har debatteret før, som nu er gået igennem i øh, nattens smule mørke, eller ja, åh, krigens smule og mørke. Jeg øh, og jeg kom jo på det her... Live, vi er live. Og, øh, er til, okay, okay, okay. OBS. OBS. Nej, øhm, i de her tider, der kan man jo nærmest ikke se nogen steder hen, uden at øh, se ukrainske flag og folk... I der, disse krigstider, tænker vi kan gå fra i disse coronatider til disse krigstider, hva'? Ja, Putin burde få en eller anden... Øh, har Nobel ikke en... Altså Nobelprisen i medicin, den kunne han få for at have udryddet øh, corona, fordi at hele... Øh, mediebilledet er jo blevet, øh, blevet til krig og ikke til uh, corona. Så man kan sige, at han har gjort en stor indsats for at, at, at udrydde den der slemme, slemme Kina-virus. Nå, nej. Øhm, og nu virker lyden. Nu, nu, er lyden på plads. Det var det også før, øh, var den, ikke? Ja, men jeg tror, det var, det var fordi, at jeg tror, at du tænkte, det var Max, men det var faktisk din egen, der blev skruet ned. Så nu, lige nu. Oh, oh, oh. Nu er vi gode. Var der klager? Ja, der var klager. Lars lyd. Lars lyd lav. Lars, lyd for lav. Lars er censureret. Lars lyd. Vi hører uh, Lars igennem uh, Alex's mic. Whatever. Men ja, vi har, Så vi har rimelig meget på programmet. Ja, og det, det der, ja, den der intro, jeg var ved at komme med, det var jo, at alt handler om Ukraine nu. Alt handler om Ukraines frihed, og det er så synd. Og frihed, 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 demokrati, øh, borgerrettigheder, og menneskerettighed, bla bla bla. Og alle er med på den der vogn. Men det er lidt sådan en klassisk situation, hvor øh, magthaver og medier, de mest synes, at frihed det er noget, der hører til i udlandet. Altså det er noget, øh, vi skal kæmpe for andres frihed, og så de ting, der sker med med os selv øh, hjemme i øh, den lille andedam, det er mindre vigtigt, fordi ja, det, det er jo ikke det samme altså. Det, det, det kan man slet ikke sammenligne, så imens at vi alle sammen kigger mod Ukraine, og vi himler op og øh, sådan noget, og de fleste gør i hvert fald, måske ikke så meget at vores seere og lytter, øh, de glemmer at kigge indad og se, hvad er det egentlig, der er ved at ske i Danmark og i mange vestlige lande øh, i forhold til, hvad der sker med vores egne frihedsrettigheder. Så det synes jeg er sådan både øh, lidt, øh, lidt tragikomisk og ganske hyklerisk, men, men sjovt at følge med i på den måde, at man øh, accepterer egentlig store, store indskrænkninger af egen frihed, så længe man bare kan blive lokket til at sige, oh, Putin bad, Putin bad. Øh, og så tænker man bare, at alt, det, altså alle forslag flyver, øh, når man bare kan retfærdiggøre det med, det er nok fordi, at vi ikke kan lide Putin. Og nogle ting, der jo så foregår i Rusland, er, at der er meget, der er censureret, der meget, man ikke må, og øh, det er blandt andet også det, der kommer til at ske nu. Noget af det, man ikke må, som vi kommer ind på, det er, at øh, det er snart ikke længere lovligt at filme politiet. Som i ikke længere er lovforslag, men som i, at nu, nu, nu går det ind og generer deres arbejde i en sådan grad. at øh... Ja, vi ved ikke helt, hvad det ender med, fordi det er jo ikke engang sådan kommet som rigtig rigtigt lovforslag. Nu er det sådan noget beslutningsforslag, jeg kan ikke engang huske rækkefølgen med tingene. Men vi har folketingsdokumenterne inde, og vi kan se på Dansk Politiforbund, øh, der har været ude og lobbyere for, at det skulle være øh, mere besværligt og øh, kriminaliseret og filme politiet. Og det virker som om, at de har vindet sejlene i forhold til og øh, at få kriminaliseret det, fordi de har fået konservativt Folkeparti til at ryge med på den her vogn. Mm. Helt vildt forfærdeligt, øh, så har vi også, øh, vi har øh, det, vi nok egentlig starter med, det er, EU gerne vil øh, forbyde øh, russiske statsoutlets øh, i EU. Så øh, RT, øh, Russia Today og Sputnik, de, øh, de Sputnik. outlets. Ja, Sputnik. Øh, den der, Sputnik. der første satellit, der var i Græsle i 1957 øh, eller noget der. Var. Den der lille fodbold med antenner på. Ja, i oh, når den ja, var. Ja, ja, ja præcis. Um, lidt. Ja, uh, det vil uh, EU-menneskerne, uh, der hedder Ursula von der Leyen, man kan næsten uh, oh, forvente, man. at man er sådan en form for superskurk, når man hedder Ursula von der Leyen. Okay. Uh, altså, det synes jeg også, hun viser med sine handlinger. Men, Ursula. Men, Ursula! Det er John Moulton engang lavet en sang om en Ursula. Nå, kom bare. Skal vi bare hoppe direkte ind i... Ja, lad os bare gøre. Altså, man kan sige, vi kunne sagtens sidde og læse op, og så sige, at her har vi 40 tabs om ting, vi vil ja. nå igennem, men vi når alligevel ikke det hele igennem, så lad os bare hoppe direkte de ud, ud, ud det. Noget. EU vil ikke have russiske ja, medier. præcis. Um, vi kan læse lige lidt op af den, for at sætte staten også for mm. folk, der ikke kigger med, med video. Um, EU to ban Russian state-backed channels, RT and Sputnik. Ursula von der Leyen says sanctions will no longer be able uh, says stations will no longer be able to spread their lies to justify Putin's war. Okay, yeah. Uh, the EU has announced it will ban the Russian uh, state-backed channels RT and Sputnik uh, in an unprecedented move against the Kremlin media machine the european commission president ursula von der Leyen said russia today and sputnik as well as their subsidiaries uh, will no longer be able to spread their lies to justify putin's war and to sow division in our union so we are developing tools to ban their toxic is woke their toxic and harmful disinformation in europe hun siger straight up at uh, EU-borgerne, altså alle medlemmer af EU, jeg ved ikke, hvor mange millioner øh, mennesker, der lever under den der øh, tossede paraply, der hedder EU, men det er da, ja, Tyskland er 85 millioner, no, no, det er nogle 100 millioner, et eller andet sted omkring. De skal altså ikke længere have lov til at følge fjendens, modstanderens, den anden sides medier, fordi vores skrøbelige hjerner skal ikke påvirkes af, af, af information, der ikke er vettet, der ikke er udvalgt nøje af eu fordi vi skulle nødt få et andet syn på tingene, end det syn, som Ursula von der Leyen og hendes kompaner, de synes, vi skal have ind i hjernerne. Det synes jeg simpelthen er, at det er en af de største angreb på pressefriheden, altså på informationsfriheden, vi har set øh, nogensinde, i virkeligheden i hvert fald i nyere tid. Selv i... Under den kolde krig, hvor altså, øh, de havde masser af flere atomraketter pegende mod hinanden, øh, USSR og USA, der kan jeg faktisk ikke huske, at øh, Vesten havde forbudt øh, vestlige mennesker at kunne følge med i, hvad der sker øh, på den anden side. Altså, den anden side havde også radiostationer prøvet at påvirke, øh, prøvet at påvirke meningsdannelsen på den anden side af, af muren. Men selv dengang var der ikke censur, der forhindrede borgerne øh, i, i Vesten i at følge med i, hvad, hvad modstanderen sagde. Så det her det er helt vildt, og jeg ser det som en meget, meget stor og farlig glidebane imod, at man begynder at sige, men, det, det var meget godt det her, hvorfor skal vi så ikke kunne begynde at forhindre vestlige natokritiske medier i at komme ud med deres synspunkter. Fordi det er jo også giftigt for den her, øh, som hun siger, øh, to sow division in our union. Altså hun vil gerne have, at der er sådan fælles fodslag, alle skal trampe i, i takt, og vi skal være en union, vi skal tænke det samme alle sammen. Så hvorfor skulle det ikke være muligt, når man indfører det her? Hvordan de så end vil gøre det, det siger nyheden ikke noget om. Fordi kan du gå ind på rt.com uden øh, at være på en... Øh, uden at være på en VPN? Jeg er ikke på en VPN lige nu. Og hvad siger den? Forbidden, that's an error. Client does not have access right to the content, so server is rejecting to give proper response. That's all we know. Okay, du kan altså ikke komme ind på rt.com. Kan vide om jeg kan det, det her det er sådan lidt, uh, lidt online uh, research, men kan vide om de allerede har implementeret det Checking your browser accessing RT. Yes, jeg kan godt komme det. Igennem vores VPN <laughs> kan jeg godt komme ind på uh, RT today, men igennem din computer, der ikke kører igennem en VPN. Jeg hedder Spotnik. Hvad hedder uh, Spotniks uh, URL? Den hedder ikke det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad U. Spotniks uh, URL hedder. Ja, jeg kan ikke finde den på Google. Men i hvert fald så virker det som om, at det allerede er trådt på en eller anden måde i kraft med, at uh, du ikke kan komme ind på et, uh, et russisk-backed-outlet uh, Ja, til øhm, det er egentlig ret vildt, at det allerede er Nu kan jeg. Ja. Der, det, der har været det, det, jeg, det jeg det tror, også. der, ja, måske angreb eller sådan noget. Okay, nu, der, der har været det også nu. angreb på, det undrer mig også, hvis man virkelig kunne. Øhm, jeg tror, der var hurtigt. en fejl. Ja, jeg tror simpelthen, der har været for mange, der har været på den på samme tid. Jeg kan sagtens komme herind, den virker helt fint. Øhm, men ja, altså, okay, ja, så nu øh, kan kaster jeg den så i en modsatte retning. Ja, det er slet ikke sammenligneligt med en kold krig fordi at nu er vi i en informationskrig, der foregår på en helt anden måde. Det er noget helt andet, end det var dengang. Så et af de største våben er jo, er jo netop sociale medier, er jo netop nyheds- mm. øh, og den slags. Så jeg kan godt forstå, at formanden for, eller præsidenten for Europakommissionen går ud og så siger, det er vi ikke interesserede i, at man kan gøre det. Der er vi enige i, at det, det skal være frit, øh, og jeg skal have lige så meget lov til at kunne lytte til. Øh, Fucking, lad os sige, at på Twitter skal jeg lige så meget have lov til at lytte til, øh, til, til, til Stephen Colbert, som jeg skal have lov til at lytte til Alex øh, Jones. L. Altså, ja. så, så på den måde, så, så er jeg øh, ikke uenig i det. Men, men jeg forstår det, det udmærket godt fra deres side, fordi at, at mængden af misinformation, der er kommet ud de sidste lange tid, jeg faktisk synes det var ret sjovt at sidde og se øh, russisk propaganda. Det, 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 har, det, det har jeg jo snakket om før, og jeg synes, det er grineren at se russlandsk... Øh, Rus, russiske, pro-russiske videoer, hvor de viser, at, at Putin køber en is til øh, Erdogan, eller at, øh, at Putin går ud og, og står i øsende regnvejr foran soldaters skrav og sådan noget, hvor det, sådan, det ser ud som om, det ikke er russisk produceret, eller det ikke har noget med Rusland at gøre, det er bare sådan lidt, åh, han er bare en cool dude. Ja, han, øhm, han offrer sig, og han står ikke med en par bly, og det, og, det, det, synes ja. jeg, det synes jeg er spændende at se, fordi at det, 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 er spændende, øhm, men... Øhm, men jeg tror der er mange der ikke kan skille imellem propaganda og hvad der er real life og hvad der ikke er real life. Det tror jeg sådan set. Du har ret i, at der er mange der ikke kan. Øh, min frygt er bare at Ursula von der Leyen er den absolut en af de, en af de absolut dårligste personer i hele det kendte univers Hvorfor? til at bestemme hvad folk de må se, fordi hun har politisk magt. Hun har en politisk agenda. Hun Øhm, det har RT og Sputnik jo også. Ja, selvfølgelig har de det, men når der er meget, meget få personer, der begynder at kunne styre nyhedsstrømmen, så kan man opnå langt mere forfærdelige resultater, end man kan, hvis alle mennesker bare kan få alting. Og så kan det godt være, at der er nogen, der kommer til at tro på flad jord, eller at Putin rider på bjørne på arbejde inde på Kremlen og, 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 og wrestler med anacondaer, og jeg ved ikke hvad. Det er, det er sådan frihed er, at når mennesker har adgang til information, så kan de også gagget af den information. Altså om det er flad jord, eller det er alle mulige konspirationsteorier, som at en eller anden fodboldkamp i, i Sverige ikke fandt sted i 70'erne. Det var der sådan et forsøg med at lave en konspirationsteori, der, der sagde noget om. Nå, men, men hvis vi bare tager den tilbage til det. Er det sammenlignet med en kold krig? Det er jo et våben. Nu er det et våben, det var det ikke på den måde. Du, okay, så lad os sige, at du havde noget radio, du kunne høre fra Rusland, eller, du, eller fra Sovjet, eller du kunne få nogle aviser tændt, eller der kunne være nogle brosyrer, der blev delt ud. Det er jo ikke det samme. Det er jo på ingen måde det samme som, at der sidder fucking mange bots og bare synes, at. Øh, altså virkelig øh, skaber splid i verden, for eksempel. Mm. Det der med øh, øh, med trailer på internettet, for eksempel. Altså så sidder det som om, at... Så, det med Star Wars 3, for eksempel. Eller den, den 9'erne. Det var jo ikke en særlig god film. Men, øh, men mængden af hate, der blev målt op bagefter, mængden af hate, der var kommet, der var fra bots, der havde et eller andet at gøre med Rusland, var markant større, som i sådan noget. Du kaster okay, et tal ud af røven, men det er sådan noget, du ved, fucking langt størstedelen øh. var, var derfra, og var ikke mennesker, der havde siddet og så sagt, nej, men jeg synes faktisk ikke, den er særlig god. Var det haterbots? Det, er, det, er det. det var haterbots. Altså, så det, er jo, det er jo et våben nu, og det er medien jo også, så jeg kan godt yeah. se, at det er noget, der skal fra deres side, at de gerne vil forebygge? Jamen det, jeg kan også godt se det fra deres side. Altså, jeg kan også godt se, ligesom uh, Lars von Trier sad og sagde til uh, nede i Kana, at han godt kunne se verden fra Hitlers side, og de, de andre sad bare sådan noget. nej, det skal du ikke sige. Men altså, jeg kan da godt se verden fra min modstanders side, selvom jeg synes, de er nogle forfærdelige, hæskelige mennesker. Um, så det er da logisk nok, at de prøver men jeg siger bare, at det kan godt være, at frihed fører nogle dårlige ting med sig. Altså, nøj, der er nogen, der bliver flad i jorden, og der er nogen, der tror, at Putin er verdens bedste person og sådan noget. Men det modsatte er bare meget værre. Altså, det er meget værre at få nyhedsstrømmen filtreret igennem Ursula von der Leyen. Fordi så har man ikke engang mulighed for at se den, de modsatte synspunkter, eller se på andre nuancer af, af tingene. Så det, der sker nu i forhold til, at EU... Fucking EU, der skulle være en frihandelsunion, der nu er blevet sådan et, et informations-sandhedsministerium, øh, øh, åbenbart. Altså, det er virkelig, virkelig forfærdeligt, fordi det næste, der sker, det er, at man retter de her våben indad og siger, jamen, der, der kan godt være, at der er nyhedsmedier i Rusland, der siger nogle ting, vi ikke kan lide, øh, når vi kan blokere, blokere dem og gøre slemme ting ved dem. Hvorfor fanden skal vi så ikke kunne gøre slemme ting ved, ved os for eksempel? Altså, vi, vi sidder også og øh, er NATO-kritiske. Øh, i et eller andet omfang, covid, igen. Men hvorfor skulle man så ikke kunne gøre noget ved os, når man kan gøre noget ved de andre? Man skal hele tiden tænke på, at det, der kan ramme dem, vi ikke kan lide i dag, det rammer dem, vi godt kan lide i morgen. Hvem skulle have stået for det, så skulle det have været, fordi lad os sige, at det skulle komme fra en eller anden side af, at vi vil ikke have russisk indflydelse i medierne. Skulle det have været NATO så? Der skulle have været bestemt. Havde du synes det gav bedre mening, at det var dem, der sagde, prøv at høre, vi er nødt til at forsvare os over for russisk propaganda. og, øh, og NATO så går ud og så siger, fordi som du siger, EU er jo meningen, at det skal være med handel. Det er ja, det var var en, var en gang i hvert fald, nu er det ja, ja, blevet, uh, hvor krumme gurker skal være, og, og, hvad vi må og ikke må i alle mulige andre sammenhæng. Skulle der have været NATO, der så havde været ude og sige, jeg ved godt klart, du vil sige, der er ikke nogen, der skulle have sagt det, men havde det haft en bedre smag i munden, hvis det ikke havde været EU, Europakommissionen, eller mærke, EU Europakommissionen, men det havde været NATO, der havde sagt det i stedet. Uh, nej, jeg synes ikke, der vil være nogen uh, væsentlig forskel, uh, som du siger, at jeg vil sige. Uh, så er mit problem, at man laver en flaskehals af information et sted, hvor det er meget, meget få mennesker, der bestemmer, hvad mange, mange, mange mennesker må forbruge af medieindhold. Det er sådan dem, der er mit problem. Om det så var NATO eller EU, eller pff, hvem ellers man kunne forestille sig uh, FN. Mm. Uh, uh, om det, om det var dem, eller om det var nogle andre, det er sådan set lige meget, meget mig. Mit problem er, at man går væk fra decentralisme, at lade folk tage stilling selv, og det kan godt være, at folk nogle gange tager forkert stilling og mener nogle ting, der vi ikke kan lide, men alternativ er bare så meget værre. Så man bør have Ursula von der Leyen en, en lille bit smule her i de her dage, fordi hun er øh, mere en fjende imod. Vesteuropas frihed lige nu, som det ser ud lige nu, end Putin er. Øh, godt, Putin er, ikke? er en god fyr, og han, øh, han har gjort nogle forfærdelige ting, og hvis man ser ind i hans fortid som efterretningsagent, så har han vist også måske nok fået sprunget nogle boligblokke i luften i Moskva for at få det til at se ud som om det var terrorisme og sådan noget. Øh, Totalt øh, tosse og øh, en person, jeg ikke vil øh, drikke en øl med, fordi så bliver jeg nok bare skudt med en eller par bly eller sådan noget. Du ja, ja. Jamen, jo, jo, altså det... Øh, øh, men, men, altså, det er bare meget, meget værre det, som sker med os nu, fordi frygten for, at der kan ske noget meget slemt for de her mennesker, som Ursula von der Leyen, til at afvikle vores frihed. Øh, I stedet for, altså russerne, jeg, jeg vil kunne leve med, at fjenden afviklede vores frihed. Så tænker jeg, jamen det er jo fjenden, og bare, og, bare. Og, men i virkeligheden så er det vores egne institutioner, der går ud og siger, nu må I ikke følge med i det, nu må I ikke følge med i det, nu må I, I, I skal tænke på den her måde, og så kan man komme i fængsel for alle mulige øh, vanvittige ting. Det er for mig meget værre, når man ligesom indenfra udhuler øh, vores institutioner. Og jeg vil ikke sige, at EU er vores institution. Jeg vil gerne have EU øh, ødelagt ligesom Katago. Æh, Katago. Ja, katago? Katago, Katago. Kat Jeg kan ikke huske, med var, det ikke, var det ikke Kato den yngre okay. eller ældre, der afsluttede hver eneste tale i det romerske senat med, at Katago bør ødelægges? Nå, det er også lige meget, men det er frygteligt, frygteligt, at man øh, kan få vores egne øh, de ting, som vi tvinges til at betale skat til, til at afvikle vores frihed. Altså, så lad dog Putin gøre det, for fanden. Lad, lad være med at deltage i det selv. Så Ursula von der Leyen er tager måske ugens pris som øh, verdens mest hestlige person. Okay, så jeg kan også afrunde min tid ud. Jeg kan godt lege pragmatik og sådan noget, men jeg er overvejet enig i, at det kan være farligt. Men jeg er ikke enig i, at hun er en, man skal have på lige nu, fordi jeg tror, jeg kan godt se, hvad du mener med, at det kan være, at man så drejer det ind imod sig selv og sådan noget, men det er jo ikke det, der lige nu. Det, der lige nu, handler jo ikke om, Europa. det handler jo ikke om, at man lukker ned for ting i, øh, i, Europa lige nu. Det handler jo i bund og grund om Rusland. Så lige nu, der kan jeg godt se, det er et, Øh, de prøver at bruge de, Ruslands medier er et våben i en krig, og det at man censurerer de våben i krigen er et, et forsvar, altså så, så jeg kan godt forstå at de gør det, men jeg er enig i at man ikke burde gøre det, altså jeg er fuldstændig enig i at der må ikke være noget tidspunkt hvor man ikke må sige hvad man mener altså, eller så, hvor på man, noget man ikke kan følge med i øh, altså vi kan også godt gå ind på de få hjemmesider som Nordkorea har, de er jo heller ikke blokeret i i vesten og selvfølgelig skal man da kunne følge med i hvad folk laver. Altså, det kan godt være at de siger nogle sindssyge ting eller ting man er uenig i, men vi skal altså kunne følge med i hvad der sker ude i verden. Og det er jo også altså, det er jo helt utænkeligt at det her kommer til at være en særlig effektiv form for censur, fordi man kan jo bare finde en Jamen, men for, en masserne de, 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 for masserne er det de, de ja, fordi jeg Birgit nede om hjørnet, hun har ikke en VPN forbindelse. Nej, præcis. men Birgit nede om hjørnet vil måske heller ikke være inde på Sputnik og så TV. Måske ikke, men nu har hun da i hvert fald ikke muligheden så. Nej, det kan man jo så sige. Æh, men, øh, men vi har vi har faktisk også nogle super chats. Jeg yes. synes lige, vi skal skyde øh, et par shoutouts ud til blandt andet Flemming øh, Fleming Flamingo. Det er et fedt øh, brugernavn, Fleming Flamingo. Æh, sender 50 kroner, skriver, tryghed er coronapas, jodpiller og uuuh, tak for de 50 kroner. Tak for det. Og øh, så har vi øh, Pancakes øh, Makker, Pancake smakker. der sender 50 kroner og skriver, Tænker I ofte over, hvor meget man betaler i skat? 35 plus 8 plus 25 og lige med 72. Øh, ikke helt simpelthen opgør det, men ja. Og øh, alle de øh, åndssvage afgifter på nærmest selv nu. Der er for meget skat. Jeg er helt enig. Øh, okay, hvis man... Øh, man skal passe på med at lægge procenter sammen. Ja, det, det, det er jeg enig. Men... Øh, men... men, men hvis man regner ud, hvad vores samlede skattetryk er, når man køber bil, måske hver femte år, og det ene og det andet, så, så tvivler jeg faktisk ikke på, at de er omkring uh, de nogle og 70 procent, sådan alt i alt. Og nogle skatter. Man betaler også afgift på moms, man har betalt på andre varer. Det, det er helt vanvittigt. Så ja, det jeg prøver ikke at tænke over det, men nogle gange kommer jeg ved et uheld til at tænke på det alligevel. Jeg tænker, jeg tænker på det. Hver, hver, jeg, jeg sælger over Pokemon Kort og sådan noget. Så hver eneste gang jeg sælger et pokémon Kort, hvor jeg så tænker, nu er jeg nødt til at smide det er så brugt moms for de ting, der er købt brugt. Men nu er det brugt moms, der skal smides ovenpå, fordi at hvis jeg sælger det privat, så kommer de lige pludselig at sige. nå, det var noget af en, en omsætning, du har haft fra at uh, sælge din barndomssamling, så det er nødt til at køre igennem. Så altså det, er, jeg, altså jeg hader det. Altså det er hver eneste gang, at der kommer moms på, så er det penge, der skulle have været nede i lommen på mig, der går i lommen på nogen. På Mette Frederiksen. Andre. Ja, så, så jeg kender det godt, og jeg er heller ikke tosset med det, og der er for mange afgifter, og der er for få mennesker, der gør noget ved det. Sådan er det. Juden 1995 sender 200 kroner. Tak for de 200 kroner. Og var chat. Lars og Alex, hvad tænker I omkring lovforslaget om forbud mod at købe smøger, hvis du er født i 2010 eller senere? Det er faktisk en af de ting, vi skal ind over. Spørgsmålet er, om det er det, vi skal ind over nu, eller om vi så skal... Synes, er næsten, at vi skal belønne de der 200 kroner med, at det er noget, vi kan øh, gå ind over nu, fordi... Ja. Det er også en af de ting, der er sådan salame metoden i at afskaffe vores egen frihed, mens vi står og peger mod Ukraine og siger, "Åh oh, nej, de er så synd for dem alle sammen," og så mens vores politikere, de gør Jeg tror ikke engang russerne kunne finde på at gøre det her med med tobak. Det er sådan en meget vestligt ting. Nej, det er også noget, men men vi har det jo, er det er øh, fuck, nu skal jeg lige huske, er det Norge eller Sverige, der allerede har indført det. Jeg er ikke klar over det. Jeg tror en no. at det normalt ikke vil være, at øh, ingen har indført den her cutoff for mennesker, så man har sådan et, et A og B-system. Det kan være, at vi lige skal definere, købe, ja. hvad det er. Cigaretter kan man gå ud og købe, lige snart man bliver hvad? 16, 18, 15. Mm, jeg kan ikke huske det. Men lige nu der kan man gå ud og købe cigaretter i hvert fald, uanset hvornår du er født. Det der er, øh, lige nu det er et lovforslag. Om, ja, uden, at, det, det er ens for alle, kan man sige. At ens for alle, ja. ja, ja. Så, øh, og der er ikke noget cut-off, der er ikke noget tidspunkt, hvor man så siger, nej, nah, men du er født på et tidspunkt, så vi vil helst ikke have, at du skal købe cigaretter længere. cigaretterne må kun være til din storebror eller til din øh, ja. familie. Øh, men nu er der så et lovforslag, der hedder, at hvis du er født i 2010 eller efter, så øh, så skal du aldrig nogensinde kunne komme til at købe cigaretter. Øh, og det er, er sygt splittet omkring. Ja, det er jeg ikke. Nej, det ved jeg godt du ikke er, men... jeg er meget meget lidt splittet omkring det, men lad os lige læse noget af artiklen her, så vi ja. har sådan lidt, lidt baggrund. Okay, regeringen overvejer livstidsforbud mod tobakskøb for alle født efter 2010. Børn og unge født efter 10 skal aldrig nogensinde kunne købe cigaretter og tobak. Det overvejer regeringen at foreslå i et kommende reformudspil af far altinget. Børn og unge født i 10 skal aldrig nogensinde kunne købe cigaretter eller andre tobaksprodukter. Det er kernen i et forslag, som regeringen arbejder på og allerede har varslet over for en række organisationer. Derfor er altinget fra flere kilder, der også fortæller, at regeringen er langt inde i overvejelsen om at gøre forslaget til en del af sit kommende udspil i en sundhedsreform. Og så er der selvfølgelig nogle tosser, Morten Grønbæk, som er direktør i Statens Institut for Folkesundhed, der er meget positiv over for tiltaget. Så alle de her øh, mennesker, der er fuldstændig uliberale og hader frihed og sådan noget, ved jeg ikke, nu kan vi jo det få vi se en ind i det. De er meget positive over for det her forslag, og mit, altså, jeg er øhm, principielt imod det, men jeg er også imod det af nogle pragmatiske hensyn, som, øh, hvor jeg tror, der vil være nogle utilsigtede konsekvenser, som de her mennesker overhovedet ikke har gennemtænkt. Øh, så hvad er din holdning til det? Så kan jeg jo øh, sige, om jeg er enig eller ej. Nå, du er ikke enig. Altså, øh, det kan jeg det kan sige dig fra start af. Altså, okay. Ja, øh, Jeg er ikke så tosset med, at de konsekvenser, der kommer ud af rygning i forhold til økonomisk øh, for staten. Fordi at lige nu, der hedder den sådan, at man er afhængig af, at staten så skal passe på en, når man bliver en gammel tusser for kold. Men så er dit, dit gripe jo, som man siger på engelsk, så er dit udstående jo med, at staten tvinger dig til at betale for ting, at andre gør af dumme ting. Helt vist. Så, så lige nu, der har jeg det sådan lidt, jeg kunne bare vildt godt tænke mig, at... Øh, Okay, det hedder alt eller intet. Lige nu der tænker jeg, mens jeg taler. Så lad os bare køre den sådan her. Alt eller intet. Der er ikke noget med, den hedder, at hvis du må gerne købe cigaretter, men han må ikke. Det er ikke sådan, det skal være. Så hvis man vælger at gå ind for den slags forbud, som jeg rent værdimæssigt ikke synes, eller sådan, lad os sige, i forhold til, ikke særlig ideologisk drevet, men hvis jeg ser på det liberalt, så det er det helt idiotisk, men hvis jeg ser på det som sådan en menneskelig ting, og jeg snakker med alle fucking mennesker, jeg nogensinde har mødt, der ryger cigaretter, de har sagt, jeg fucking ønsker, at jeg ikke var startet. Øh, og så kan man sige, ja, men det, staten skal ikke bestemme over det, men hvor mange 16-årige, der starter med at ryge, eller 15-årige, eller 14-årige, eller 13-årige, 14 har den fjerneste fucking forståelse for, hvordan tobak øh, gør ind og påvirker ens hjerne. Eller nikotin gør, hvor gør og påvirker ens hjerne. Øh, så øh, i bedste tilfælde, så skulle det selvfølgelig være forældrene, der opdrager ens børn til, at hey, rygning det er dumt, og det skulle være med at gøre. Det skal aldrig være staten, der opdrager. Det er forkert, at det er nogen, der ikke må. Jeg er ikke rigtig inden for forbud, men hvis der skulle være et forbud, skulle det være alle. Men bare sige, nu hedder den ikke, øh, ingen cigaretter overhovedet. Men så ville konsekvensen også være, at der kom et kæmpe sort marked for cigaretter, og alle folk ville stadig ryge. Ja, præcis. Og så vil øh, pengene de vil, øh, gå til, øh, til store øh, fælge og indvandrerbander og, og skyderier i gaderne øh, under altså, kontrollen med, med det ulovlige tobaksmarked. Så ja, altså mi, mine argumenter står på de her to ben. Det er rent moralske, som øh, jo er det, det største øh, argument, det principielle argument, og alle, der har set med her et øh, stykke tid, ved jo, at øh, jeg går ind for principielle argumenter. Så bare det med, at folk ikke har kontrol over deres egen krop, øh, og øh, selv må bestemme, hvad de putter i den. Og lad, lad os nu bare sådan holde børnene ud af det. Det er jo allerede forbudt at sælge tobaksprodukter, jeg kan ikke engang huske det, under, er det 18 år? 16 år? Oh, oh, whatever. Et eller andet antal år. Det, det er allerede forbudt, så øh, det er jo ikke ligefrem, fordi at man øh, gør noget nyt der. Det nye er jo så, at når dem, der er født i 10, altså når de bliver middelalderen ligesom mig, sådan 18 år, 18 år er det er jo mm. vildt nok, når de bliver medældre ligesom mig, når de er 41 år øh, i 2051, så har de stadigvæk ikke lov til at købe noget og putte i deres egen krop, selvom de siger, jeg ved alt om konsekvenserne, jeg øh, jeg kender alt til, hvordan det påvirker min lunger, min hjerne, mit humør, <tøk> mit stofgifte og alle de der ting, men jeg må stadigvæk ikke ryge mig en freaking cigaret til en kop kaffe, eller efter man har knaldet kæresten eller et eller andet, det har øh, den Tidsmette Frederiksen øh, åbenbart bestemt, at jeg ikke må. Det synes jeg er så forkert og så øh, drakonisk, så totalitært, så, så tosset, at man simpelthen må være imod det, bare man har en lille bitte smule liberalisme og frihedstræng i sin krop, fordi friheden er ikke at tvinge folk til at leve sundt. Friheden er også friheden til at kunne gøre ting ved sig selv, der ikke nødvendigvis er skide. Jeg, sunde jeg, eller jeg, jeg er stadig ikke enig i det princip, som du har der. Øh, fordi at, øh, vi, nu har vi snakket om det i to år. Hvis den så kom til, øh, lad os sige, den kom til krokodille. Krokodil. Krokodil? Et stof, der kun findes, fordi man har ulovligt gjort sikrere alternativer. Ja, hvad nej, nej, det? Nej, men lad os nu stadigvæk antage, lad os sige, at alle Stoffer var lovliggjort. Cigaretter, alkohol og alt, hvad der ligesom ligger derovre. Hash, jord, he øh, hele vejen nedad. Øh, ja. Og krokodil også var lovliggjort. Ja. Øhm, så det er jo det samme princip. Fuldstændig. Og det er der, hvor jeg er uenig, fordi jeg, jeg tror bare, at jeg går klar over det, og det gør også ondt ind i, min, ind i mig, når jeg siger det, fordi at jeg vil meget hellere have et liberalt, fuldstændig frit samfund. Men jeg har, okay, i, i de undervisningssammenhæng, jeg har været i, hvor der har været... Jeg har lavet rigtig meget sådan undervisningsforløb, særligt for skal vi sige, udfordrede unge, ofte som kommer fra en baggrund, som er igennem noget kommunalt, og som har nogle forældre, der ikke helt har kunne passe lige så godt på dem, som man kunne håbe. Det da de er de afhængige af, at der er nogen, der kommer og siger, at du skal lade være med at, at suge, hvad du nu finder på at suge. Jeg tror bare at vi er fucking svage som mennesker, og så kan man sige, jamen så finder man ud af det på den svære måde, men så falder samfundet sammen. Jamen vi, vi er svage og, og og syndige nogle gange og træffer dårlige valg, men altså lige nu har alle de her forbyder, jo ikke hjulpet en skid. Altså, øh, krokodilbrugerne, specielt i Rusland, mener jeg faktisk, at de her mennesker, der bruger det her vanvittige stof, der er blandet af tændstiksvogler og ammoniak, jeg kan ikke rigtig huske hvad det er, det er noget frygteligt noget. Og søge på billeder af folk, der har taget det. Ja, altså, det er, er ikke så godt. Helt fucked ud. Men de mennesker ville være reddet, hvis de havde haft adgang til nogenlunde ren heroin for eksempel. Øh, krokodil er et stof, der kun er kommet til verden, fordi at deres at de bedre alternativer var gjort, så er folk tider og rodet med det selv, og så er de endt med at se ud som krokodiller. Det er derfor, det hedder krokodil. Med sådan en huden, der falder af, og ja, det er helt, det er ret klamt. Ej. Så ja, jeg, jeg kan godt forstå det er din lyst til at hjælpe folk, og vejlede folk, og øh, sådan, sørge for, at de når ind på en, en sådan god livsbane, hvor de ikke gør dumme ting. Det er bare ikke muligt at gøre med tvang. Det, de skaffer det alligevel, ja, det, og, og, og det kommer aldrig til at fungere, øh, heller ikke på den der pragmatiske måde, fordi der kommer alle øh, indvandrerkiosker i København og i Danmark, vil komme til at have tobaksprodukter, øh, og vi, man vil kunne købe det alle mulige steder. Folks trang til at ryge er enormt stor. Jeg godt, men jeg siger jeg tror bare, ikke, det vil hjælpe hvordan, vil, hvordan vil samfundet se ud, hvis nu man siger, man nu lovligt man alt? Okay, alt. Der er ikke noget, der er ulovligt længere i forhold til ja. øh, øh, heroin eller hash ja. eller... Øh, Cigaretter eller krokodil. Hvordan tror du, samfundet vil se ud om to år? Jeg tror, det vil se bedre ud, end Hvorfor? det gør nu. Fordi der ikke alle de utilsigtede konsekvenser ved forbudene øh, vil øh, i det store hele høre op. Hvad er Og, konsekvenserne? Ja, det er indbrud, øh, dødsfald blandt øh, narkomaner, fordi de kender deres, øh, deres styrken på deres øh, stoffer. Det er bandekrig i København med folk, der handler om det her øh, milliardstore øh, cannabis-narkomarked, det er, at øh, politiet ikke har tid til sagsbehandling af rigtige sager, fordi de løber efter alle de her sager, der har med narkotika at gøre. Kriminaliteten vil falde. Øh, det er indgreb i vores frihed i forhold til lovgivning, der vil overvåge os, fordi der er den narkotikakriminalitet, der er. Den driver også en, overvågnings, øh, en overvågningslyst hos politikerne. Der er simpelthen så mange ting, der vil blive bedre. Og så skal man så også, som mig, være ærlig at sige, vil der så måske også være flere, der brugte øh, stoffer, ja, det er der fuldt ud muligt, at der vil være folk, der gjorde. Min, men min holdning er bare, at det vil være et bedre alternativ, end at fru Jensen, hun skal lægge sølvtøj til, at øh, narkomaner begår knæk i hendes øh, hus for at finansiere de her ting, eller for at bander skyder efter hinanden, og måske rammer børn i en barnevogn, eller sådan noget. Altså, så vil jeg hellere have, at folk har retten til at kunne berose sig ja. på en sikker måde. Og dit, øh, dit argument hænger jo, øh, sådan noget af dit argument øh, afhænger jo også af, at det er sandt, at der i dag er en masse mennesker, der... Øh, det afhænger af, at man i dag vil hjælpe, hjælpe folk med forbuddet, og det er der ingenting, der tyder på. Der er jo masser af folk. Hele, hvor mange unge har prøvet at ryge hash i dag? Hvor mange har haft adgang til det? Alle har haft adgang til det. Altså, hvordan vil det blive anderledes øh, sværere at få fat i, hvis andre ting også blev forbudt? Jeg kan simpelthen ikke se det. Ja, det kan godt, men, men i din øh, beregning, bare lige så tager vi det først, i din beregning tager du så udgangspunkt i, at verden er et øh, fuldstændig anarcho-kapitalistisk sted, eller tænker du stadigvæk, når vi lever stadigvæk ind i den verden, vi er i nu, det eneste vi trækker ud, det er øh, regulering i forhold til stoffer, øh, at man ikke må, øh, må til stoffer, men resten findes stadigvæk, som vi ser det i dag. Det vil ja. så sige sundhedsvæsenet for eksempel. Økonomien kommer vi mm -hmm. til at betale mere skat, fordi at der så lige pludselig er flere folk, der falder om og skal øh, i mm -hmm. behandling. Og nu har vi lige pludselig øh, lavet øh, øh, flere behandlingshjem, end vi har, øh, end vi har plejehjem. Og så, altså, jeg tænker bare, hele samfundet vil lave et kæmpe skift, fordi at, hvis du ser på andre steder, hvor man har lovliggjort hash, for eksempel. Ja. Holland. Sådan. Holland. Eller vi kan tage stater i De USA faktor. for eksempel. Ja. Ja. Folk er jo ikke gået hen og begyndt at ryge mindre hash. Folk ryger mere hash. Mm. Og det, som en hash gør ved en, det er... Og det ved godt, det er forskelligt fra folk til folk. Der er nogen, der har det pisse fedt og har en fest, og så får de spist noget mere mad, og det er det godt, og man får nogle øh, øh, kreative tanker, og så kan man lige pludselig blive maler eller noget andet. Og så er der nogen, som der øh, øh, får en hash -psykose. Så er der nogen, som der øh, bliver sindssygt dogne og bare ikke kan komme ud af sofaen, fordi det eneste, mm. de fucking laver, er at sidde på deres hænder og ryge hash og tænke på, hvornår den næste dagpenge eller kontanthjælp eller øh, førtidspension kommer ind, så man kan købe sig en, en, en klump hash mere. Altså Hvis vi tager udgangspunkt i det samfund, vi har nu, så vil det bare ikke kunne fungere. Jeg, jeg er fuldstændig uenig, og jeg vil gerne finde tallene frem, fordi dit, dit udgangspunkt er jo også lidt, at forbuddet ikke koster noget i sig selv. Forbuddet, vi øh, hører der lidt sige, at forbuddet redder staten fra nogle udgifter. Det, det gør det måske også lidt, men Forbud koster i sig selv rigtig meget at håndhæve. Døde narkomaner øh, eller folk med skader øh, på grund af overdoser koster enormt mange penge. Kriminaliteten, der følger med, koster enormt mange penge. Så jeg synes lidt, du kigger kun på den ene side af ligningen, fordi ja, hvis man kun kigger der, så er det jo rigtigt nok, at forbuddet måske nok kan forhindre nogle udgifter. Ja, jeg kigger lige så meget på den ene side af ligningen, som du kigger på den ene side af ligningen. Jeg tror bare, vi står på hver sin side af ja, Jeg er ikke helt sikker. Jeg, altså, ja. Hvis man legaliserede det i en eller anden form... Vil jeg væde en bitcoin på, at staten fik mindre udgifter til øh, alle de ting, øh, som har med, med stof at gøre? Altså det er politi, det er domstolsvæsen, det er sundhedsvæsen, det er alle mulige ting. Og så spurgte du mig øh, først, og nu skal vi vores selv afslutte det her. Det er jo en ja, diskussion, vi har haft en i løbet af to år. Ja, øh, men, men mit udgangspunkt er ikke, at verden bliver narkokapitalistisk. Mit udgangspunkt er bare, at vi får en anden tilgang til lige præcis stofområdet. Måske som Portugal eller... Øh, Colorado eller et eller andet det er ikke sådan den anarkokapitalistiske feberdrøm det er der er en stat men vi øh, vi forfølger ikke folk der har lyst til at putte planter ind i kroppen det det er mit udgangspunkt i det her mit udgangspunkt i det her det er at øh, vi som gør flere mennesker der er flere folk der bare bliver til Nej, vi gør ikke det gør de selv og det er en del af friheden at de kan øh... ja og lad os lade det ligge der, fordi at vi, har, vi har 100 ting også, som vi skal have med på, og jeg ved, at folk elsker, at øh, vi er uenige med hinanden, og øh, det er vi jo om noget i det her, og vi, jeg tror, at okay. det allerførste, vi nogensinde har snakket om, har været det her, og det bliver nok også det sidste, vi snakker om, fordi det kommer da ikke til at ændre sig end disse. Øh, skal, vi tage, skal vi hoppe ind i nogle af de her andre, fordi vi har fandme mange ting nemlig? Øh, ja, øh, jeg synes lidt, vi skal øh, kigge på... Øh Masse overvågnings, øh, skal vi øh, til det ting. der der har jeg faktisk en ting som jeg synes vi skal tage ja. op øhm, lige om lidt så kommer der lige om et øjeblik så kommer der en historie hvor du tænker fuck mener du det og bagudrettet endda, hvis du ikke allerede har en VPN så øh, vil du øh, lige om lidt funde med over, at du ikke har det øh, strong VPN der er der et link direkte nede i beskrivelsen. Hvis man klikker på det, så kan man støtte podcasten. Du kan også lade være med at bruge VPN. Du kan bruge NordVPN. De gad ikke have noget med os at gøre. De synes, vi var for, for farlige. Edgy. Så, ja, for edgy, så, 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 så dem vil jeg ikke anbefale. Men øh, brug en fucking VPN, fordi at, øh, den historie, vi kommer ind på nu, det er altså, at der er logging, logning af alt. Før var det ulovligt. De loggede det alligevel. Nu er det lige om et øjeblik, eller faktisk nu og med tilbagevirkende kraft, ikke længere ulovligt. Så hvis ikke du har en VPN, så kan de se alt, hvad du foretager dig. Og man kan sige, at der, der er nogle nuancer i forhold til lige præcis den slags lokning, der måske ikke vil blive bedre med en VPN. Men VPN gør rigtig mange andre ting rigtig meget bedre, fordi den skjuler, hvad du laver i forhold til din internetudbyder. Og internetudbyderne er typisk det sted, hvor statsmagterne de, de har et chokehold. De sætter deres store tommelfinger på og siger, internetudbyder, nu skal du fortælle mig, hvad Alexander, han søger for, for en slags porno. Og, øh, og det vil internetudbyderen godt kunne fortælle øh, Mette Frederiksen, hvis det var, at øh, Alexander han ikke brugte, du, man ved, at når man folk ting over på, på andre, så taler man om sig selv, øh, så vil indsendetbyderen uden VPN godt kunne give staten de her informationer, men med en VPN, så bliver det en hel del vanskeligere at gøre. Så brug en eller anden form på VPN, og hvis vi støtter os, så brug strong VPN. Og det handler ikke bare om porno, det handler også om et spørgsmål om... De... Om Russia Today besøger han, besøger han forbudte sider, der har NATO-kritiske nyheder. Eksempelvis, hvad sidder du og ser? Sidder du og glorer på sådan en liberal-konservativ podcast som ytringspligt? Går du ind og stalker din din ekskæreste din, din på, øh, på, på Facebook, eller kan du godt lide at glo på øh, billeder? Er du tankekriminel? Kan du godt lide at kigge på øh, øh, Nøgnet med der, der er dækket ind i, i, I Salami? Ja, eller Salami? Altså alt, hvad der ligesom kommer igennem. Så det giver super god mening at bruge en VPN. Du kan bruge lige den, du har lyst til. Vi har valgt at bruge øh, StrongVPN. Herinde faktisk, så bliver podcasten streamet gennem StrongVPN. Det gør den faktisk, ja. Så, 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 så der, er ikke, der er ikke... Folk siger ofte, at det bliver lagget, og det bliver dårligt og åh, alt muligt. Jeg har glimrende med VPN. Hvis jeg skal uploade en YouTube-video, så er det stadigvæk med VPN. Der er ikke en, nogen som helst forskel. Den eneste forskel er bare, at øh, de, de tror, at jeg sidder i øh, Las Vegas, og jeg sidder i virkeligheden. I en bunke Sammen med Lars Vigas. Sammen med, ja. Så, men så, vi har en link i beskrivelsen, hvis man har lyst til at bruge det. Ellers bare få en anden VPN. Fordi det her. Fordi det her nemlig. Øh, vores allesammens øh, geni af en justitsminister, altså ham, der på Folketingets talerstol har sagt, at... Øh, Hva, er vi er nødt til lige at tage det her. Ronny Nielsen siger, at øh, incognito kan vel også bruges? Nej. Nej, det kan ikke. Øh, det, det, det er meget vigtigt at få... Øh, ja, jeg synes, det er cool ...få, øh, få savet over incognito tilstand i en browser gør ikke din forbindelse krypteret, den gør bare, at browseren ikke gemmer cookies og søgehistorik og alle de der ting, som vil kunne bruges øh, til øh, at lave reklamer og alle sådan nogle ting. incognito tilstand og en VPN er ikke det samme, overhovedet ikke det samme. Øh, incognito tilstanden beskytter dig mod sådan noget marketing, øh, cookies og bla bla bla. VPN beskytter dig imod, at din øh, internetudbyder og dermed regeringen kan følge med i, hvad du laver. Så man skal slå det helt ud af hovedet, at de to ting er det samme, og rigtig mange mennesker. For via de her begreber tror for eksempel også, at når min computer er jo krypteret, øh, sådan at disken er krypteret, derfor kan folk ikke følge med i, hvad jeg laver på internettet. Jo, de to ting har intet med hinanden at gøre, så man skal lige holde sig skarp i, hvad der har været her. En kognitiv er god til nogle ting, men det er ikke godt til at skjule, hvad man laver på ja, internettet. Så hvis du går ind og søger på Hanne fra A-klassen hver eneste dag, og finder lige det der ene billede, hvor hun står og øh, ser sådan, sådan der ud, ja så, øh, så, så, kan det, så kan det stadig godt ses. Så VPN, så kan man ikke se, at du sidder og, og udspyner på hændefra klassen. Og i øvrigt, bare gå hen og snakke med en. Bare sige, hej, hvad så, hvordan går det? Nå, hvad er vi inde i her? Nick Hækkerup, god gamle. Vi er inde i Nick Faktisk vores mest kompetente øh, minister i ja, forhold på til på papiret. Ja, men vores absolut største... Øh, jeg må, ikke, jeg må ikke kalde ham en idiot, det er en men jeg synes godt nok, at han opfører sig som en idiot. Det ville det næsten, vil næsten kunne være en overtrædelse af straffelovens paragraf 119A og kalde ham en stor fed totalitær spasser. Det ville det næsten være. Ja, men, men øh, øh, der det er, er jo noget bare der, der et, uh, et, et, et svær, jeg må uh, leve under, der dingler over mit ja. hoved. Uh, nå, trods massive protester, uh, skriver Indblik, blandt andet fra regeringens egne støttepartier har et flertal i Folketinget netop vedtaget en omstridt, uh, et omstridt forslag om masseovervågning af danskerne. Et flertal i Folketinget har torsdag formiddag vedtaget lovforslag fra regeringen om ændring af den såkaldte lokningsbekendtgørelse. Forslaget fra Justitsminister Nick Hækkerup, har angiveligt til formål at rette op på den ulovlige masseovervågning og lokning af danskernes teledata, som har stået på i mange år, men på forhånd havde 11 menneskerettigheds- og IT-organisationer i et fælles oprop advaret om, at forslaget de facto blot fortsætter den lokning, som EU-domstolen ellers har dømt som værende i strid med menneskerettighederne i mange år. I mange år har man altså fra øh, skiftende regeringers side øh, fået teleselskaberne til at foretage lokning af, hvor... Altså lokning af mobiltelefoner, der er jo de her master rundt om i verden, øh, og det ganske land, ellers så fungerede de her små øh, maskiner, ikke? De lokker blandt andet øh, den metadata, der siger, altså hvor er du henne, hvilken mast lokker du på, øh, hvem har du sms'et, hvem har sms'et til dig, hvem har du ringet til, hvem har ringet til dig. De øh, aflytter ikke selve samtalerne og ser ikke med i selve sms-beskederne i udgangspunktet. Men kan det kunne de jo sådan set godt. Det kunne man godt forestille sig, at de kunne, men det er ikke helt det, som logningsbekendtgørelsen handler om. Det er sådan noget metadata, som man også kan bruge rigtig meget til. Øh, fordi bare det, jeg ved, hvor du er henne, og hvem du skriver til, uden jeg ved, hvad du skriver med, siger en del om dig. Mm. Men det har man altså i mange år logget, og det har EU-domstolen sagt til regeringen, er ulovligt. Og så kan man sige, at jeg er en hyggelig, fordi jeg kan ikke lide EU, når de siger, at man ikke må se Russia Today. Men jeg kan godt lide EU, når, øh, når, jeg, når de siger, at øh, Nick Hagerup... Øh, han ikke må lokke. Og det er også rigtigt nok på nogle måder, men jeg er enig med folk der, hvor jeg er ideologisk enig med dem, og så må jeg være uenig med dem på andre punkter. Det er forkert lige meget, om EU synes, det var forkert eller ej. Øhm, så det har man altså stemt igennem i Folketinget nu, sådan i, i ly af mørket, kan man næsten sige. Og det sjove, det, det ved jeg ikke, om det er sjovt, men det lidt interessante i øh, den her nyhed, det er også at se, hvem der har stemt for og imod det her shit. Fordi man kunne tænke sig, at når... Hvad med Danmarks Liberale Parti? Hvor ja, hvad står med, de egentlig hen i Hvad med Danmarks en, uh, her? Liberale Parti Venstre? Øh, hvad har de tænkt sig øh, i forhold til det her? Så <tøk> vi kan se her, øh, er det ikke den rigtige afstemning, jeg er inde på nu? Det tror jeg, det er 72 mod 31. Det er rigtigt, ja. Præcis, og så ser man ned på, øh, hvem der har stemt for og imod. Og dem, der er fraværende, ja, det er noget med det her clearing-system, at de kan være dogne, og så kan alle ikke møde op, og så kan det blive et samme resultat alligevel, eller bla bla bla. Den første gode her, det, eller den første dårlige, er Alex Arnsen fra Dansk Folkeparti, der jo startede med at være Fremskridspartiet, der var meget kritisk over for statsmagt. De rødder har Dansk Folkeparti glemt til, og han har stemt for. Alex Vanderslag er imod. et lyspunkt her, har stemt imod. Og så kommer Socialdemokratiet selvfølgelig for. De er jo for alle former for frihedskrænkelser af danskerne. Så er de radikale imod. Og så er der den første venstre kvinde her, der har stemt for. Og en socialdemokrat for. Øh, Anne Rasmussen fra Venstre for. Øh, og sådan kører det bare derned af. Så Venstre, Danmarks Liberale Parti, er for masseovervågning af borgerne. Da jeg sad og læste det, og så tænkte det er første gang i mit liv, at jeg er enig med enhedslisten. Er det og det? enhedslisten er stemt imod. Radikal Venstre er stemt imod. Øh, hvad hedder det? Lotte Grud har stemt imod. Hvad, hvad hedder det? Der, der er mange af de her folk, som, hvor jeg sådan havde tænkt, Nå, okay. Jamen, øh, så, så LA Fri Grønne og enhedslisten og Radikal Venstre, det er dem, der ligesom ligger i, i øh, det, det, synes vi, er en dårlig dag. Og dem, der med også... Nye borgerlige. Nye borgerlige har... Ved, til lejlighed og talte imod masseovervågning, men alligevel stemmer Mette Teasen fra Nyborgerlige for. Øh, og and and hvem, hvem, hvem har vi ellers fundet? Hvordan er det hovedet rangeret Der var her? en til en anden NB. En, en, en der, der er Pernille Vermund, hun var så fraværende. Det, så kunne hun bestemme hvad som helst. Øh, og, og sådan er det dernede af. Så man skal virkelig ikke stole på politikere, der siger et på talerstolen, og så når de kommer ned til knapperne, så trykker de bare, yes, frihedskrænkelse ja, af danskerne. Æ, Christensen. So. Peter Seier Christensen, der også havde øh, stemt ja. Øh, og Lars Borg der havde, øh, ikke var dukket op. Og han har jo været en af de helt store stemmer i, at det er en dårlig idé. Og, og, og det er virkelig sådan jeg har tænkt, han er, øh, han, er øh, han, er, han, er, han, er, han er nogle gange drengen i kejserens nye klæder, der ligesom siger, hov, han har ikke noget tøj på. Og den her gang, der synes jeg simpelthen, at han har... Øh, øh, der har jeg bare lyst til ligesom at sige, hvad fanden sker der, Marker? Altså, hvad, hvad er der af retningslinjer for, at han ikke er dukket op? Hvad er der af personligt... Jeg, jeg tror, det er clearingssystemet der gør, at han ikke er dukket op, så de har fået besked på, at kun at dukke dem op, der er dukket op. Men prøv at tænke på, hvor meget han har snakket om det, og skrevet om det, og formidlet ja, om, at ja. det var det forkerte. Og så alligevel, det parti, hvor mange er der i i Borgerlige, der er inde? Fire. fire. Er det, er ikke fire? Ja, jo. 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 Og så halvdelen af hans parti har stemt at, uh, for det her... Jeg synes, det er fucking Men er der nogen, der har stemt imod i den? Eller nej. I, uh, nej, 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 ikke fordi, Nye Borgerlige. nej, Nej, for der er så, kun to, der er derinde, der stemte. Præcis, så partiet som sådan har stemt for, og det har de ja. så garanteret fået besked på. Og mit, min fornemmelse er, at fordi uh, Nye Borgerlige er sådan et lower ordens så er de blevet snakket til at tro på, at den her masseovervågning af danskerne, det er et godt værktøj for politiet i forhold til at opklare kriminalitet. Og det er løgn. Der er ingenting, der tyder på, at masseovervågning gør os mere sikre, gør verden til et bedre sted, giver politiet flere værktøjer til at opklare egentlig kriminalitet. Øh, følg Rasmus Malver på, øh, på YouTube og Instagram og alle de der steder. Han debunker de her ting i forhold til, øh, om lokning virker. Man, man kan se det bedste øh, eksempel på, at massovervågning virkede af helvede til, det var jo øh, 9-11, øh, de to tårne. Der var masser af efterretninger, der løb ind, men som bare ikke rigtig blev behandlet, fordi der kom så mange informationer ind, så man bare druknede bare i det. Så i stedet for at lave sådan målrettet god efterforskning, der sådan altså var øh, kvalitativt og ikke kvantitativt, så lavede man den her kæmpe indhentning, som man så skruede helt vildt op for efter øh, 9-11 i øvrigt, hvor man bare drukner i basalt set ubrugeligt data, i stedet for at lave ordentligt politiarbejde. Så jeg tror, at der er nogen øh, i Nye Borgerlige, der er blevet snakket til, at hvis man ikke stemte for det her, så var det fordi, man var imod at... at man eller de har en kunne... byttehandel. Altså, for det er jo det, eller de har det. Derinde. Altså, at så, Nå, men hvis du går med til min fest, går jeg med til din fest. Altså, jeg, ja. jeg kunne også godt forestille mig, at det var det. Fordi jeg tror ikke, at de er for dumme til... at Jeg tror seriøst, jeg er ikke... Øh, den største fan af Nye Borgerlige, men, men jeg vil da helt klart sige, at de er nogle skarpe folk, der sidder derinde. Og, øh, og jeg tror simpelthen ikke, at de har kunnet lukkes til og slet. nå ja, men øh, det, det er det for det bedste. Jeg tror, det er et spørgsmål om, at de har sagt, vi går med på det her, I siger, så I får noget cloud, hvis I også går med på det, vi siger lige her. Måske, og det ved man jo ikke skid om, fordi at det har vi jo ikke indblik i, øh, de der baghånds lokumsaftaler. aftaler Men i hvert fald, så er det så vedtaget nu, øh, og det går sandsynligvis nok på et eller andet tidspunkt i højeste ret, og de vil Garanteret finde det, at det er ulovligt, fordi det, er det samme aftale, man har indgået. Men, men hele sådan setupet til det, at den her fantastiske, kvalificerede justitsminister, Nick Hækkerup, øh, vi skal trækkes med, han jo har siddet... Øh, okay, det er sgu da nogle af hans ting, vi skal smide på t-shirts. Noget af det, han har sagt. Nogle af hans citater. Han har fandme sagt mange dumme ting. Det er, det, vi skal det er smide rigtigt på nok som, overvågning af frihed, og hvis du er imod masseovervågning, så er man for kriminalitet og sådan noget. Det ja, er han også Og vi lytter og kun til de eksperter, vi selv er, er enige med. Det er rigtigt. Det, vi kan godt det, det smide er jo godt at på en t-shirt med... live uh, brainstorming, uh, det her. Nå, uh, ja. Vi har en annoncering af en t-shirt om et par minutter i øvrigt også, så uh, nyt ja, design. Fordi ja. det er jo sådan set... Har vi ikke næsten snakket nok om... Uh, Vil du, om du tage Rasmus malmer videoen også? Uh, um, Giver det mening at tage den med ind over? Det synes jeg er i hvert fald et kort et kort blik af den. Så lad os uh, prøve at se jurist Ma Rasmus Malver, der er uh, stærkt involveret i at bekæmpe uh, lokning og ulovlig lokning. Han sidder i en video her på uh, det store interwebs, uh, den hedder Syv største løgne om lokning, og det uh, segment, jeg vil vise, det er, hvor han taler om, at politiet uh, opklarer en helvedes masse kriminalitet, fordi. man lokker alle danskere. Mm. Og det siger han er løgn, og det tror jeg på. Så er det er som om, man sidder foran en kæmpe bolsje. Ja, det er fedt. Det er en meget fed baggrund, han har. Så øh, vi kører øh, Rasmus Malmer. Om udenom det her, så er der ikke nogen reelt beskyttelse i det her. Den næste store løgn, det er den her med, at det er et vigtigt redskab for politiet. Og den, den kan jeg rigtig godt lide, fordi den er så nem at modbevise. Der er ingen data, som bakker påstanden op. Der er lande, hvor man er startet med at lokke, og hvor man er stoppet med at lokke. Der er lande, hvor man er begyndt at lokke igen. Vi har rigtig mange ting, hvor vi kan kigge på data. Er der flere forbudelser, som bliver opklaret? Er der flere mennesker, som bliver dømt? Nej. Er der færre forbudelser? Nej. Der er intet, som bakker op om den. Og der er det så lidt skægt, fordi på høringen, der havde Venstre, Danmarks Liberale Parti, de havde så taget en ny variation med, som var, at i lande, hvor man ikke lokker længere, som for eksempel Nederland og Tyskland, der er de flere betjente per indbygger. Så det, det kiggede jeg på, og folk, der følger mig på Twitter, har også set det, at man kan kigge på den her statistik, og ja, det er jo egentlig rigtigt nok. Det, det, det ser det ud som, om, vi har meget færre betjente end, end Nederlandene og Tyskland. Men hvis man så kigger på det, der står med småt, så kan man se, at Nederlandene og Tysklands tal, de er faktisk inklusive administrativt personale. Hvis man tager et administrativt personale med øh, i Danmark, så får man nogle tal, som er meget lige. Den er grundig. Ja, jeg kan godt lide ham øh, på rigtig mange områder. Øhm, så det, som han siger jo her, det er, at man bare har manipuleret tallene og sagt, ja, men det er rigtigt nok, at der er mindre kriminalitet i øh, de her lande, der ikke lokker, men det er, fordi, de har så mange flere betjente. Og så har de også bare talt, øh, talt øh, gurlige skrivebord med, mm. øh, og det kunne man også gøre i Danmark. Så man har sammenlignet to tal, der ikke kan sammenlignes for at retfærdiggøre, at lokning er en skidig god idé, og det har han så lige... De debunket med at læse det med småt. Men gå ind og følg Rasmus Malver. Han har rigtig, rigtig mange fornuftige ting at sige om overvågning og lokning. Skal vi hoppe fra, øh, fra det, og så fra den ene øh, lovgivning hen til den anden lovgivning? Ja, alt er lovgivning, så hvad er det, du tænker på? Jamen, det kunne eksempelvis være noget i forhold til øh, politi og optagelse <laughs> og den slags. Ja, det er en af mine kæpheste, og noget, vi har brugt lidt tid på hernede i bunkeren med et helt afsnit, blandt andet, om man må filme politiet. Jops. Se det. Bare ikke nu. Senere. Nej, ja. øhm, den her nyhed er nemlig øh, skidt. Fordi, øh, som jeg også øh, lidt har forudsagt øh, i, i hele sådan min, mit forhold til at filme politiet og kampen øh, for at få politiet til at forstå, at man godt må filme dem, der har min frygt lidt været, at øh, det på en måde vil give bagslag og kæmpe for den frihed, fordi politikerne kan lukkes til at sige, når men vi skal gøre, bare gøre det ulovligt at filme politiet, så er der ikke nogen tvivl om, om det er ulovligt eller ej. Så er det ikke bare noget, politiet finder på i strid med loven, så gør vi det bare ulovligt. Fordi politiforbundet, altså politiets fagforening, de har drevet lobbyvirksomhed i lang tid for at få lov til at kriminalisere øh, borgere, der er irriterende og dokumentere politiets arbejde. Så jeg synes, vi læser den her artikel igennem... Øh, fra Politiforbundet, altså Politiets fagforening. Så ham her har en Han er ikke operativ i politiet. Han bestemmer ikke over politiet. Han er bare en del af politiets lobbyvirksomhed. Godt. Ja. Glæde i Politiforbundet over beslutningsforslag om bedre beskyttelse af politifolk. Og, og når Politiforbundet glæder sig, så skal du ude bag øh, skærmen øh, være bange. I hvert fald i det her tilfælde i mange tilfælde, også i det her. Politiforbundet har gennem længere tid presset på for at finde politiske løsninger på de udfordringer, som mange politifolk oplever, når de bliver filmet og efterfølgende hængt ud på sociale medier for at gøre deres arbejde. Altså, det der med at gøre deres arbejde i mange af de tilfælde, hvor de bliver hængt ud, der har de ikke gjort deres arbejde, der har de brudt loven, og det er ikke en del af det at være politibetjent. Officielt i hvert fald, at bryde loven. Så allerede her der er jeg ret uenig med hans udlægning. Det, gælder, det glæder derfor politiforbundet, det glæder derfor forbundsformand Heino Kegel, at det nu er lykkedes at få politisk opbakning. Oh. I denne uge har konservative folkeparti øh, fremsat et beslutningsforslag, der skal sikre, at politifolk i højere grad beskyttes og holdes anonyme, når de udfører deres arbejde. Mm. Offentlige ansatte, der anonymt udfører okay. deres arbejde, hvor de har magt over befolkningen. Man kan jo sige, at det er jo anonymt, som det er nu, i at der ikke står navn på ens øh, uniformer, idéer og, og de er det er ikke sådan noget. De, de de har ikke pligt til at sige navn mere. Nu er de kun pligt de til numre. at opløse det der nummer. Ja. Allerede nu vil jeg jo sige, at de er meget anonyme. Men det er ikke anonymt nok. Nej, det er jo så det. Det mener politiforbundet ikke. Øhm, at de skal holdes anonyme, når de udfører deres arbejde. Det skal blandt andet være ulovligt offentligt at dele video eller billedemateriale, hvor politifolk kan genkendes enten ved ansigt, navn eller tjenestenummer. Så nu bliver det ulovligt bare at filme offentliggøre tjenestenummeret. Så fra og at man, man godt måtte få at vide, hvad de hed. Det stod der i øh, en kundgørelse fra politiet, øh, Rigspolitiet. Der kan man nu gå til et, et tjenestenummer, for at ligesom, holde dem ansvarlige, men stadigvæk holde dem anonyme. Og nu går man så til, at man ikke engang må filme fucking tjenestenummeret. Det er vildt. Desuden skal det fremrettet de, øh, de være navne på politikreser og ikke på enkelte politifolk, der fremgår af agtindsigter. Så når man søger agtindsigt i fremtiden, det tror jeg måske, jeg har været lidt en... Øh, lidt en primus motor bag fordi jeg har fået agt hvor navnene fremgik og jeg har delt dit de navne. Ja, jeg på, til at sige at har, ja, men også i forhold til de videoer der er kommet ud du har kommenteret på det fået større publikum på din video med øh, 22, 45 eller hvad den hed. Du, den, øh, ja, øh, han hed øh, dude 2244 ja han altså det, jeg tror det hele har været en stor øh, drivkraft i forhold til jeg har at, i hvert fald skubbet på den her udvikling og så håber Men med jeg... god grund altså det er jo fordi altså det er, jo, det, er jo det rigtige du har gjort øh, men ja, det er også øh, meget spændende så at se nu viser det deres sande indsigt og Ja, og så siger ja. man bare, at nu må man ikke engang vise det, fordi det, at man ikke kan genkende, altså, det skal gøres ulovligt, at kunne, bare kunne genkende ved ansigt, navn eller tjenestenummer, Det gør altså, at der er rigtig, rigtig mange ting, hvor det vil være øh, ulovligt nu. For eksempel øh, har vi jo den her øh, sag, den øh, synes jeg lige, vi skal klassiker. Se, klassikeren. Øh, vi ser øh, politiet i øh, i, i færd med at tage nogle flag fra øh, Tibet-demonstranter, og det er ulovligt tvang, og det er man kan sige det er røveri i forhold til straffeloven. Tibet-demonstranter, jeg tror også, hvad lige hurtig definition. Kina kom til Danmark, der var nogle folk der synes at Tibet var øh, ikke behandlet godt af Kina. Der blev flaget for Tibet, så når man siger Tibet-demonstranter, så taler om at det er for Tibet ja. og at øh, de ikke skal ligge under. Kines hårde øh, øh, hånd. Og der står nogle folk her med et tibet flag, og er ellers fredeligt nok. Og de står bare sådan, ja. at de kan ses af den kinesiske korté. Så lad os se, hvad der sker nu. Yep. Vi, vi kan lige tage den kort igen. Ups, der går i Ja, det er, og, det, og det, har... jo så ligget til meget debat bagefter, der har været en hel kommission, der er blevet sat op omkring, det yes. der endte med, at de så sagde, nu får, og du må lige rette mig, hvis jeg så fejl, var det 10.000 kroner, de fik i godtgørelse for deres, øh, hvad det, at de blev frataget ja, af deres... anholdt og øh, ja. sådan noget. Jeg tror, ja, jeg, jeg tror kan... det var 10.000, de fik i godtgørelse efter syv år eller sådan et eller andet. <coughs> jeg tror, det er noget i den stil. Ja, det skal nok passe. Uh, et eller andet helt latterligt, og den her mand, Øhm, han har ikke fået nogen straf, altså politimanden. Fordi man kan sige, at øh, den video, vi lige har set, hvor der er en politimand, der lige slår et øh, flag, altså tager et flag fra en demonstrant, der kan man jo se hans ansigt. Og med den nye lovgivning, som jeg forstår det, og nu er lovgivningsteksten jo ikke skrevet endnu øh, rigtigt. Men ud fra hvad der står, så, Men ud fra, så, så det er det det. hvad der står, så vil det være ulovligt, hvis jeg filmede det her, og jeg var, altså jeg er den person, jeg er, jeg er sådan øh, en politisk aktivist og sådan noget, så gik jeg hjem og lavede en video, hvor jeg havde det her klip med, så vil jeg gøre noget ulovligt ved at vise klippet, fordi man kan se, hvem politimanden er. Så er deres rationale, som man kan se inde på... Øh på Folketingets øh, beslutningsforslag, det er at, øh, I kan selv søge det, det står her øh, i billedet nu, men deres rationale er at, jamen, det skal jo ikke sådan være offentligheden der sådan skal kunne se det her, det er kun den uafhængige politiklædemyndighed, der skal se den her video og har brug for at kunne identificere folk og se deres ansigter og tjenstenumre og sådan noget. Øhm, så fra at øh, kunne have øh, offentlighed om det, fra at kunne vise verden, hele verden, hvad der er foregået, øh, ufiltreret, der er de eneste, der nu må se det her, det er åbenbart den, politi den uafhængige politiklagemyndighed. Og vi ved jo godt, hvordan den uafhængige politiklagemøndighed øh, typisk behandler sådan nogle sager her. De kommer rigtig, rigtig tit frem til, at der ikke er foregået noget som helst ulovligt. Så det værktøj, som borgerne har i forhold til at kunne, man kan sige, Øhm, intimiderer, måske lidt forkert ord, men alligevel, at man kan afskrække politiet fra at gøre hæstlige ting ved, at politiet ved, at hey, jeg kommer sgu nok øh, til at være en sensation på, so på de sociale medier, når jeg gør det her. Den mekanisme vil nu blive fjernet, og nu vil man så kunne gå efter, for eksempel den fotograf og det medieoutlet, der har filmet de her demonstranter. Altså det kommer selvfølgelig ikke til at være det kommer ikke til at være med bagudvirkende kraft, men i fremtiden, der vil man i forhold til at filme en betjent, der trækker en handicap ud af en kørestol og, og offentliggøre det, det vil være ulovligt simpelthen, og det er politiforbundet rigtig glade for, at de har fået dansk, ikke dansk folkeparti, fået konservativt folkeparti til at gå med til at lave et forslag, der kriminaliserer det. Hæsligt. Og, og, ikke bare det, fordi vi kan også sige, lad os tage de her Men Black-demonstrationer, der var der under corona. Der var der masser af folk, der gik rundt og dokumenterede det. Ja, livestreamet. Ja. Og alle dem, der har rendt rundt og dokumenteret det, hvor politiet har været på, der er de jo i bund og grund kunne sige, du er arresteret. Det har de jo kunne sige til alle folk så. Hver ja, ja, eneste gang, at man Præcis. går ud og Præcis. er en, en tilnærmelsesvis kritisk over for, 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 lad os sige Mette Frederiksen for eksempel, og der er en politibetjent der går ind foran og så siger, hey, du står og filmer mig, du har arresteret. Der er så mange steder, hvor at man ikke længere har den frihed, der, altså pressefriheden forsvinder over også Øh, det, der, der, er så mange ting. Det er ikke bare et spørgsmål om, at, at, at du står i en busk og der er en dybt, der kommer hen og så siger, hey, hvad så, og du så filmer ham, og det må du ikke længere. Det, det i sig selv er tåbeligt, at man ikke må filme. Selvfølgelig skal man filme. Men der er så mange andre aspekter, hvor man lige pludselig kan begynde at kaste uh, kortet ind og så sige, hov, du filmer politiet, du er arresteret. Som fremadrettet, hvis du gik ud og solgte uh, ulovlig øl efter kl. 22 om aftenen, ja, hele, he he den så ville sig Børge, sig. blive, uh, vil være ulovlig i sig selv. Børge ville være arresteret også så. Altså. Ja, ja, fordi han var med til at filme politiet, ja. og de kunne genkendes på den der livestreaming. De var ikke, øh, Der var ikke live øh, blurring af deres ansigter eller numre. Øhm, og jeg, jeg synes, jeg vil godt lige bare læse de første bemærkninger til forslaget, som er fremsat af øh, Britt Bager fra Kristen øh, KF, konservativt ah, folkeparti selvfølgelig, Niels Flemming Hansen, konservative Mona Juhl, altså hele øh, det konservative øh, folkeparti, i hvert fald en del af dem. Øh, har fremsat det her beslutningsforslag. Det De skriver open. her. Danske politibetjente gør et enormt stykke arbejde for, at vi i Danmark kan føle os trygge. Og allerede i første sætning hernede i hovedteksten viser jo at de er et andet sted end i hvert fald jeg er. Det siger jeg måske ikke så meget, men bare det at man starter med at rose politiet for at vi alle sammen kan føle os trygge. Jeg tror ikke minkavlerne føler sig trygge. Jeg tror ikke tibetdemonstranterne demonstranterne føler sig særligt trygge. Jeg tror ikke alle dem der blev taget for at gå med deres en, en tur med deres fem venner i en skov føler sig trygge under corona, hvor man havde ulovligt forsamlingsforbud. At rose ordensmagten på den her måde, det synes jeg viser hvor man kommer fra, fordi politiet er et voldsmonopol og i rigtig mange tilfælde får de os til at føle os utrygge, og det kan vi så ikke dokumentere mere, og vi kan ikke vise det til andre mennesker. Og jeg, jeg tror næsten, at man det vil være på mange måder bedre at nedlægge den uafhængige politiklærmødthed, fordi deres Øh, intimideringen i forhold til, at politiet skal opføre sig ordentligt, er ikke særlig stor. En rigtig stor del af det, der får politiet i dag til at opføre sig pænt, det er, at man tænker, Gud, hvis jeg gør et eller andet helt whack, så, øh, så, så jeg ender jeg på YouTube. Og, så, så ender og, ja. jeg på TikTok, YouTube og, og Instagram og alle mulige steder. Det er simpelthen en super god civil øh, mekanisme til at moderere politiet, som nu Og den eneste. Lad os ikke glemme, altså det er det eneste, der er. Du kan ikke, lad os så sige, må jeg se dit nummer? Okay, der står sådan og sådan, ja, ja, ja. Og sådan så skriver en e-mail, så der ikke noget. Der kommer ikke til at ske noget. Og, og det vil, det vil så fjerne alle de effektive muligheder for at få politiet til at opføre sig øh, pænt eller pænere. Det sørger for, at de holder sig inden for rammeren. Altså det, ja. det er jo det eneste, det handler om. Og nu lægger man så... Al, øh, al regulering over på myndighederne, fordi nu er det den, den uafhængige politiklærmyndighed, det er dem, der skal tage stilling til de her videoer, som ingen andre må se. Det er simpelthen, at det er et meget øh, russisk skridt, vil jeg næsten sige. Altså, det, øh, politikerne taler om, at Rusland er fæle, men de gør Danmark lidt til Rusland på mange måder alligevel. Øh, det, det er simpelthen også... Uh, ugens, måske næst værste forslag efter Ursula von der Leyen's... Uh, jeg vil sige, det er som årets værste. Ja, og nu det, har året kun været i gang et stykke tid, men jeg synes, det er så skængerne skørt, at der ikke er frihed til at kunne dokumentere magthaverne, for selvfølgelig skal man det. Selvfølgelig skal man have lov til... Lad os sige, der, de, kunne lige så godt lave en, der så hedder, du må ikke længere optage politikerne ude i det virkelige liv, fordi at hvad nu, hvis Mette Frederiksen rendte rundt i supermarkedet uden maske på? Altså, det, det ligger der til højre at gøre det. Eller? Fuldstændig, fuldstændig. Så hvis du er enig i det her, og du synes, det er fuldstændig idiotisk, prøv at gå ind på ytringspligt.com, Lars. Vi har et nyt t-shirt-design, og det har vi altså øh, i forbindelse med den her nyhed, fordi at det er fucking whack. Og øh, det er ikke, fordi vi tjener syndelig meget på de her t-shirts, men det er en god måde at lave en lille smule, hvad skal vi kalde det, øh, demonstration på arbejdspladsen, eller hvad man nu har lyst til. Ind på ytringspligt.com, der er der en øh, en ny t-shirt, som øh, ligger øh, derinde et eller andet der. sted. Yes, lige præcis. Og der, der kan man se her film, mens du har lov. Det er skrevet med en rigtig og all villain og så er der et uh, billede af en uh, mobiltelefon med en politimand under. Den findes i et par forskellige hvad uh, farver, og uh, jeg er mest glad for den lyserøde. Ja, det kan jeg godt forstå. Så der er en lille smule, uh, Der kan man være en lille, hvad skal vi kalde, sådan uh, lidt politisk aktivist uh, i skolen eller på arbejdet. Det er fuldstændig batch crazy. Uh, at det overhovedet er noget, der kan komme på tale. Altså, det virker virkelig som sådan et eller andet. Det, det, jeg synes, det er det mest, det det mest voldsomme, der er kommet i lang tid. Ja, at nu kommer man. altså vil man, Nu har vi ikke set, at politikerne kan gå med til det. Hvad foregår der? Jamen, det er jo typisk sådan nogle konservative lov- og ordenstyper, ja. der er ikke Jamen, de det er for på myndighederne myndighedernes side. Og lige meget hvor mange sindssyge ting politiet gør, vil de være pro-politiet, og bare siger, at når man politiet skal der beskyttes mere, fordi bla bla bla. Øhm, det er batshit crazy insane. Det er bad, shit, crazy, men til gengæld så har vi nogle øh, superchats, som ikke er batshit crazy. Carl Jung, god gamle, han skriver, jeg vil gerne høre Alexes holdning til alkohol, om det også skal afskaffes. Det har jo massive konsekvenser øh, på rigtig mange parametre, eller nyder Alex selv at drikke alkohol i venskabeligt lag? Jeg synes jo bare, det er en hårdfin grænse i forhold til at vi snakker tit om glidebaner og sådan noget. Nej, jeg synes ikke, at alkohol skal afskaffes. Jeg synes jo i bund og grund. Eller så lovligt, for det bliver jo ikke afskaffet selv. Nej, nej, bliver eller bliver gjort ulovligt. Øhm, og det handler ikke om, om mig selv. Jeg kan godt se... Jeg vil jo faktisk sige, at hvis vi skulle se på det sådan helt fuldstændig subjektivt, så vil hash jo faktisk være bedre end alkohol. Fordi hash går ind og gør få ting. Alkohol går ind og fucker alt op der. Det, det hele hjernen bliver påvirket af alkohol. Alkohol er et opløsningsmiddel. Det opløser din dine celler og dine nervebaner og sådan noget. Hvis man ser på mængden af kriminalitet, der bliver begået, påvirket af hash, sammenlignet med mængden af kriminalitet, der bliver begået, påvirket af alkohol, det er alkohol, at der er... Hvis vi tog 100 folk, der havde røget hash, eller 100 folk, eller lad os sige, lad os sige vi havde taget 10.000 folk, der havde røget hash, og 10.000 folk, der havde øh, drukket sig lidt for fuld, så, så ville det være dem, der havde drukket sig lidt for fuld, der var mest tilbøjelige til at komme op og slås med hinanden, stikke hinanden ned. Fald i havnen og drukne. Fald i havn og drukne. Så nej, øh, men den er en fin balance. Hvad hedder det? Så har vi øh, StakerDK, DK, der sender 89 kroner, Skal Lars. Jeg vil gerne vide 10.000 heks, hvor du bliver vild med heks inden 2024. Oh, holy smokes. Det kan godt være. Det er jo et nemt vedmål, så at bare sige, nej, jeg bliver ikke vild med heks inden 2024. Og hvis nu det skulle stige, så har du fået 10.000 hekser. Eller kan bare holde det hemmeligt, at jeg blev vild med heks. Ja, det er rigtigt. Men tak for de 89 kroner, og, øh, og, og blive endelig ved med at nævne Hex. Hov, Søm, så er så også stikker.dk sender 169 kroner og skriver, tag et kig på lookintohex.com og se Bitcoin og Ethereum sammenlignet med Hex. Hex, Hex, Hex. Ja, men, øh, tak for de 169 kroner. Tak for de 169 kroner. Og så har vi også øh, fra Danish uh, fish, uh, Fishfighter, der skriver Hashen. sender 100 kroner og skriver Hashen, der i Danmark er slet ikke repræsentativt for cannabis. Hashen er i vist tilfælde blandet op med f.eks. heroin og andet for at øge volumen og dermed forretningsmodellen. Det er en del af Konse Ja, altså ja, det, det, er jo selvfølgelig forskelligt, og jeg er godt klar over, at der er forskellige former, og at... Øh... Ja, der, der er noget, der er mere mildt, og øh, ja. Så der er også en tendens til, at når ting er ulovlige, så bliver stofferne også stærkere, fordi at det er nemmere at transportere stærke ting, der ikke fylder så meget og giver meget bang for the buck. Altså hvis, jeg skulle, hvis alkohol var ulovlig for eksempel, så øh, ville der ikke blive smuglet øl. Øl fylder fucking meget, øh, og er besværligt og tungt og alt sådan nogle ting. Så det vil jo nok mere gå over i retning af finspr finspritten, hvis øh, hvis alkohol bliver ulovligt. Og sådan er det også med alle andre øh, stoffer. Så øh, hvis man gerne vil have stofferne til at være super stærke, så skal man bare gøre på Godt, nu skal vi høre her. Lad os lige tage noget overlov. Jeg ved, at vi har stadigvæk masser af ting, og tiden er knap og sådan noget, men nu kører vi bare videre. Nyby, tak for de 89 kroner. Nyby, fast lyder. Hold kæft, jeg vil sige, Nyby, han har efterhånden til 89 kroner mange gange siddet til os. Det er pisse Det, er, godt. Det, det er, det er ja, en der får det til at ske. En af de faste. Så, øh, men nu skal vi se her. Det her, det er fra øh, Beskæftigelsesministeriet. De har, vi har snakket om det i, i, et år, eller måske mere end det, i forhold til det her med øremærket barsel. Og det ja. lyder jo så simpelt, øremærket barsel, at, at nå, hvor slemt kan det være? Det er pænt slemt, fordi at nu det er det ikke dit eget frie valg, hvem det er, der skal tælle. det. siger gennemsnitligt mere end mor gør. Og Bare, mor han er vil, ingeniør, og mor er sygeplejerske. Og mor vil som oftest øh, hellere være sammen med barnet, hvilket også øh, er rimeligt bevist, at barnet har mere behov for at være sammen med mor til at starte med. Men nu er det ikke længere sådan, det kommer til at hænge sammen. Fordi at hvis man vælger, at det er mor, der primært skal være sammen med barn, og man gerne vil have, at hele barselen skal ryge hen til mor, så mister du de 11 uger. Fordi lige nu der er de 11 uger sat op, sådan, så mor skal minimum have 11 uger, far skal minimum have 11 uger, og så alt indimellem, det må I selv vurdere, hvordan det skal være. Det er fucked up. Øh, og det er fuldstændig bindegalt, og nu er det altså blevet vedtaget. Nu, nu er det en lov, simpelthen. Nu er det en lov, ja. Og, og man kan jo starte med at sige, at øh, barslen det bør overhovedet ikke være noget, som Folketinget har noget med at gøre. Det må være noget, man aftaler med sin arbejdsgiver, In. altså mor og far. Ja, ja. Så hold jeg ud af det her. Lad være. Vi ser jo, hvordan det ender, når politikerne... Ej, jeg, jeg vil sige, at jeg vil sige hvis, hvis, vi kigger på sådan et øh, samfund, så er jeg meget glad for, at vi har et overlovs... At der findes en eller anden form for lovgivning, der gør, at folk kan... At og ja, jeg er enig i. det burde jo være hos arbejdsgiverne, men hvis du ser, hvor det burde være hos arbejdsgiverne i andre lande, så er det ikke hos arbejdsgiverne. Det er ikke noget, man får forhandlet ind, og man ender bare med at have en fucked op økonomi, fordi du skal have børn. Så bliver den helt galt. Så synes jeg faktisk, selvom at jeg forsøger at være liberal og sådan noget, så, så vil jeg sige, det er fucking vigtigt, og det er mega godt, at vi har en. at, at barsel findes. at der findes. Øh jeg er enig i, at barsel skal findes, bare på private vilkår. Så er det jo noget, altså arbejdsgiverne har jo en interesse i at tiltrække den bedste arbejdskraft, og det må de jo gøre ved at tilbyde de bedste. Men nu snakker æ, du om høje stillinger og sådan noget. Hvad, så lad os tage fucking uh, Mickey D. medarbejdere i USA for eksempel. Jamen en McDonald's medarbejder bør ikke få børn. McDonald's er et sted, man arbejder, når man er ved at blive introduceret til arbejdsmarkedet. Det der med, at fastfood-arbejdere regner med at være fastfoodarbejder Ja, Rest men lad, lad os så sige, mor og far kan hverken regne eller skrive, og du skal ud og have et job hvor ja. ender du så hen, så ender du i et job, hvor du ikke skal regne eller skrive, for det kan du formodentlig heller ikke finde ud af Så, så, det, det, så selvom jeg siger, men så skal man forhandle med størstedelen største delen af folk i verden i, i USA, ikke så meget i Danmark, fordi der klarer vi os en lille smule bedre, men lad os igen tage med udgangspunkt i USA, barsel findes ikke på samme måde, som det findes her Folk gav nogle lorte jobs, folk tager mange øh, jobs, og det, det er noget andet. Altså jeg er bare glad for, at vi har den mulighed her. At det er noget, som der ligesom er blevet fastlagt, i stedet for at den hedder... Jeg kan jo ikke forhandle med fucking... Øh, lad, os sige, lad os sige, jeg arbejdede i øh, Silvan. Ja. Og øh, jeg var øh, en, en dude, der gik rundt og bare på, øh, på, på, på trappel fra den ene ende af til den anden. Og jeg var udskiftelig. Meget nem at skifte mig ud. Mm. Jeg, har ikke, jeg har ikke noget, jeg kan sige, når mine, øh, jeg vil gerne have, at i øvrigt skal betale for, at jeg holder bare et år eller et halvt år, eller et tre måneder, fordi at de kunne bare sige, nej, Marker? Vi har 12 andre. Det er Torben, han står klar til at gå på arbejde i morgen. Altså, så det er altså jobs, hvor folk er udskiftelige, og derfor så er det her nødvendigt. Jeg er helt uenig i, at man skal krænke folks kontraktfrihed, fordi man synes, at noget er en god idé det er ikke op til Christiansborg at bestemme, hvordan øh, arbejdsgiver og arbejdstager de indordner sig. Øhm, så øhm, jeg, har, jeg kan godt se, at altså, de fleste af dine sådan ønsker, jeg er uenig med, kan jo godt se, hvor kommer fra, at folk skal have det godt og være lykkelige og have tid til deres børn og sådan noget. Men jeg vil ikke, jeg vil ikke bruge vold for at tvinge det igennem. Og det er jo basalt til det, som lovgivningen er, at den arbejdsgiver, der så ikke vil følge barselslovgivningen, øh, hvis han ikke gør det længe nok, og ikke betaler bøderne længe nok, så kommer han i fængsel, så kommer der bevæbnede mænd og henter ham. Og det synes jeg er værre end, at folk ikke kan få betalt barslet deres arbejdsgiver. Ja. Men, der vi Nå, men hvor end alting er, så øh, jeg vil jeg ikke at vi skal sidde og debattere det her. Men, men vi, vi kan i hvert fald godt finde en enighed i, at vi begge to synes, det er fuldstændig idiotisk, at der er noget, der øremærkes. Det er ikke et spørgsmål om, at man skal selv være fri til, at jeg skal. Og have lov familie. til at kunne debattere med øh, en eventuelt øh, kone og så sige, nu skal du høre her, jeg synes det giver bedst mening, at øh, du som mor øh, tager med af det her, og hun vil så formodentlig også sige, ved du hvad, det giver bedst mening at jeg, som er meget tæt knyttet på det barn, jeg lige har produceret og har båret ind i maven i ni måneder at det er mig, der som i øvrigt armer barnet også det er mig, der holder øh, og passer på det her barn ja, det, det er jo sjovt, at du siger det, fordi de kvinderne ude i familierne, dem der har altså ligesom øh, skin in the game der, øh, der bliver ramt af det her de er også imod det. Ja, altså, ja. Hvis man ser, øh, jeg så en, en Instagram-opslag, som TV2 lavede, så jeg deres, øh, deres feed, med, med reaktioner på øremærke barsel, der var så mange kvinder, der var sygt meget imod det, fordi de hellere vil være hjemme og amme deres Lige børn præcis. og være sammen med lille øh, Olford, mens han er helt lille og bare sådan en slags foster, der ligger uden på mors krop. Øh, og det, det kan far altså ikke sådan godt, så godt være med til. Det han kan være med til i den sammenhæng, det er at hive nogle penge hjem til familien, sådan at der er til at købe ja, barnevogne, barnevogne og, og, og mad ja. og mos og alle mulige ting. Så der er ingen andre end de her værdi, de her woke værdikrigere på Christiansborg. Og hos meningsdannerne, der synes, det her er en god idé. Rigtige ægte familier ude i Danmark synes, det er en lorte idé. Og det er også en skidt idé øh, på mange områder. Blandt andet for børnenes skyld. Og man siger jo, åh det er børnene statsminister. Men børnene statsminister, hun indfører ting, der er dårligt okay. for børnene. Børn ender med at komme tidligere i institutionen nu her, fordi far, han altså ikke har tænkt sig at holde barslen, øh, fordi han har gang i sin karriere som øh, ingeniør eller som af hvad kan man overhovedet blive. Det viser bare, hvor lidt ambitiøs jeg er på det øh, almindelige arbejdsmarked. Men det kommer til at ende med, at mænd tager færre barsel og øh, mindre barsel, og at børnene kommer tidligere i institution, og så får man dem inst institutionaliseret mere, hvor de ikke får den opmærksomhed, de skal have, hvor de ikke får den kærlighed, de skal have. Og det er sådan set bare det, det her forslag kommer til at ende med. Det er ikke et forslag, det er en lov nu. Øhm, så forfærdeligt for børnene, forfærdeligt for friheden, og de eneste der har vundet på det her er de her woke mennesker, der føler at de har gjort noget godt fra for friheden. Nej, øh, Nu ringer min telefon, og alt muligt ringer. Det er ikke så godt. Men i øh, imens det så kan jeg lige sige, så det lovforslaget er blevet stemt igennem, og øh, de folk som der har stemt på det, og hold nu fast Lars, hvad tror du øh, hvor, hvor tror du venstre står hen i det her? Det liberale parti, og man skulle tro at liberale folk ville støtte op omkring eksempelvis det, liberale erhverv, hvor folk arbejder selvstændige og måske øh, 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 almindelige mennesker. Venstre de har selvfølgelig sagt, at øh, de synes, at det er en pissegod idé. Så det eneste, der faktisk har stemt imod, er der er næsten ingen, der har stemt imod. DF har stemt imod. Æh, der er øh, nyborgerlige har stemt imod. Æh, hvad hedder de? Øh, nogle af de der, der ikke er i, i folketingsgrupperne, har stemt imod. Men det er altså øh, og konservative folk er stemt imod, men det er altså 81, der er stemt for, og 19, der er stemt imod. Det er fuldstændig absurd. Hold kæft, hvor er det egentlig mange, et stort flertal. Et kæmpe flertal. Et, et kæmpe flertal. For at, i at noget, som ikke giver nogen mening. Altså, det, det er ikke noget, der kommer til at ikke bedre noget for nogen som helst. På nogen måde. Det, det der er ikke nogen, der kommer til at så tænke, ej, nu får jeg et bedre liv. På ingen som helst måde. Det er 100% unødvendigt. Og der er ingen, altså til venstre i Folketingssalen, set fra talerstolen, der er ingen, der har stemt imod det her. Alle har stemt for. Altså, alle på venstrefløjen synes, at at ideen om ligestilling, den, den falske, tåbelige idé om resultatligestilling, de synes, det er vigtigere end børns enlige trivsel. Det, det er så dumt, og så skadeligt, og så destruktivt, at man, ja, man har lyst til at græde. Okay, jeg synes, at vi skal nå at tage den her, som jeg sender til dig. Det er en historie, som absolut giver mening i min optik. Indblik, øh, som har Claes Tejlgaard som chefredaktør super medie, og de, jeg synes virkelig, de samler nogle gode historier op. Jeg synes, det er, det, det er sjovt, hvordan udviklingen har været fra, at, altså nu, det, det, jeg synes, det begynder at fremstå meget etableret, så 100% skud ud til indblik.dk De har en uh, artikel her, og uh, det er der har skrevet den, og det er, vi har snakket om det før, i forhold til det her med, at lige så snart, at der sker noget vildt ud i verden, så kan man sådan sige, nå, nu er alle, alle øjnene af det over, så lad os lige læse vores uh, små nyheder ud uh, i den anden side her, når folk ikke kigger, og uh, at det, der er blevet gjort, og blandt andet en af dem, og det, der er blevet skrevet en artikel om her, som ja. jeg synes er altid, det er altså det, Mette Frederiksen gjorde jo for faktisk præcis et år siden, vi så lige kigger på det før, det 4. marts sidste år, der gik hun ud og annoncerede det her store samarbejde med Østrig om vaccineproduktion, og det var 120 millioner kroner, der skulle smides efter, at man gik sammen om vaccineproduktionen, mm. og og fra start af blev det kritiseret af også andre politikere, blandt andet Sofie... Løde, Røde, inden fra venstre. Løde. Ja, Løde. Æh, fra mange af de andre politikere, og fra mange andre kritikere, at det der, det er bare for show. Det er bare et spørgsmål om, at jeg tror så godt, vi snakkede om, at det der, det kommer der ikke til at en, en skid, der kommer ud af, det er bare et spørgsmål om at kaste her mange penge af sted, efter noget, som der ikke kommer til at ske en skid ved. Så nu er det også vist sig, at undervejs, de har tænkt, nå, oh, krig i Ukraine, dø. lad os lige læse den jeg her ud af bagdøren. Og der ja. øh, er så 120 millioner kroner, som, som puff, så er de væk, og øh, jeg synes, det er øh, jeg synes, det er vildt, at man ikke hører om det. Det er, det er ikke stået nogen som helst sted. Det stod stået på indblik, fordi at de er ret gode til at fange de her ting. Det står ikke nogen som helst andre sted. Og der er ikke nogen, der kritiserer Mette Frederiksen, eller regeringen, eller statsministeriet, og så siger, hey, det var sgu da en pisse dårlig idé. Hold kæft, hvor fik du lige mange likes på det på Facebook. Det er, der har du lavet op, med Frederiksen. 12.000 likes. Godt for dig, for helvede, Danmarks Facebook-statsminister. Men der er ikke nogen, der har været ude og kritisere det, fordi at det er budget-crazy Øhm, og, og det hun skrev dengang, det er faktisk lige før jeg skal prøve at læse noget op fordi det er virkelig det er et snapshot i tiden. Det, her, det er sådan altså ikke... et, uh, et link til det der, fordi ja, det jeg, jeg har lidt problemer med at se de der indlejrede Facebook-ting åbenbart. Det er jo tro. Øhm, og, og det hun skrev øh, for præcis et år siden, Perfekt Snapshot i tiden, fordi at, at på det her tidspunkt, der har vi altså haft corona i over et år, <laughs> øh, og, og vi ved sådan rimelig godt, hvad det er, men stadigvæk, så var vi i det, så hun starter med vacciner, vacciner, vacciner. vacciner. Nærmest alt, hvad vi gør lige nu, handler om, det er, så vi hurtigst muligt kan åbne Danmark sikkert op, og så vi på lang sigt også kan blive ved med at beskytte os mod corona og mulige andre pandemier. Bla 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 bla, klap mig selv på skulderen og se på mig, jeg er, jeg er handlingsorienteret, og jeg er sørger for, at der kommer til at ske noget godt. Så, så de har taget initiativ til offentlig-privat partnerskab, det er en måde, man kan sige, så vi kaster 120 millioner kroner efter... Direkte øh, nogle vores venner i det private erhvervsliv. Jeps så det er meget nice, hvis man lige skal ud og... Det er over. faktisk en af, kan man sige, definitionerne på fascisme, at stat og privat flyder sammen. Og det må man sige, det gør i det her tilfælde. Øhm... Nå, Israel, det var jo ikke Østrig, det var, eller var det? Øh, sammen med min kollega fra Østrig, drøfte tættere samarbejde om vacciner. Ja, det var Israel. Øh, på vej til Israel, bla bla bla. Hun tog derhen, blev fotograferet, og så ud, som om hun var pissevigtig, og se på mig, jeg sidder i en flyvemaskine med et bundbind på, og husker pas på hinanden, og alt imens, at det ikke gjorde en fucking skid. Og alle kommentarerne dengang også været, du, du gør det så fantastisk med det, super godt, stolt af dig og alt det, du gør for lille Danmark. Og... Nå, Morten Messersmith her, det er faktisk lidt grineren her. Han skriver, god rejse, mens du er væk. Vil du så ikke overveje, om det måske havde været klogt fra start af, ikke at deponere hele vores vaccinestrategi i EU? og efterhånden en del, en del lande, der har stået på egne ben, som synes, at øh, havde gjorde noget bedre end at overkomme en Jeg kan jo ikke ja, ja. vise øh, det her til folk, fordi øh, oh, no. som ikke er logget ind på Facebook, der kan man åbenbart ikke se, hvad der sker. Nej, ah, nej, men fuck det. Men kort og langt er, øh, den her slags historie bliver der listet en del ud af, lige nu her, hvor at, øh, All Eyes er øh, på Ukraine. Så det er sådan lidt, jeg tænker ja, også, det er det, vi skal samle op til næste afsnit. Der er det bare sådan lidt, hvad for nogle fucked up ting har de lige listet ud af bagdøren, hvor det er sådan lidt, nu runder vi det lige af, når folk ikke kigger. Altså alle vores corona-vasketøj, hvor tingene gik rigtig dårligt, det kan vi lige, mens vi, vi laver krigspropaganda og, ja. og flager med ukrainske flag, det kan vi, det kan vi sådan få til at forsvinde nu. Og så kan man jo ikke beskylde regeringen for, at de sådan, øh, gemte det, fordi de har jo offentliggjort det, De gjort det bare på et tidspunkt, hvor mm. ingen så det. Ja. Øhm. Har vi øh, andre ting, der er vigtige, vi når at hoppe ind over? Jeg øh, tror faktisk, at vi kom rigtig godt rundt okay. om, øh, om forskellige ting. Øh, meget øh, imod min, øh, min forventning. Så øh, det, øh, det tror jeg sådan mere eller mindre var det ordinære program. Godt, så skal vi høre. Vi når desværre ikke ind på Patreon, for vi har en bagkant. Men vi øh, men er selvfølgelig stadigvæk velkommen til at skrive sig op. Og øh, så hopper vi på Patreon igen næste gang. Men man kan også, hvis man har lyst til at støtte podcasten, Hop ind på delvist vores ytringspligt.com merchandise side. Der ligger en masse forskellige designs. Der er også tankekriminel, t-shirt design. Der er en masse andre også. Det kan man se på, hvis man har lyst til. Og så er der også, og som vi snakkede om før, nu er den ulovlige lokning ikke længere ulovlig. Det vil sige, nu man skal passe på, hvad det er. Hvordan du videreformidler dine informationer ufrivilligt til staten så se at få en VPN. Om um, du vælger at bruge vores referral link, så vi får en uh, gevinst på det, eller om du vælger at bruge noget andet, det er op til dig. Bruger VPN fra StrongVPN, så hedder den en uh, 44 dollars for et år. Uh, rimelig godt tilbud. Overvej det. Um, og så tror jeg, ja, var det det. var det. Skud ud til mænd, og uh, have det godt til ses igen. Tak. Hej hej.